Henrik Bi Poulsen, han er valgt som Aarhus Stifts nye indsats. Tusind tak til alle jer, der har stemt på mig. Velkommen til den direkte transmission her på TV2 Østjylland i anledning af bispevielsen i dag i Domkirken. Det er en ganske særlig og sjælden begivenhed. Faktisk er det 21 år siden, at der sidst har været en bispevielse her i Domkirken. Det var dengang, at den nu afgående biskop Kjeld Holm trådte til. I dag er det så den 56-årige kommende biskop Henrik Vig Poulsen, der kan iklæde sig bispekåben. Og med mig her i studiet her foran Domkirken i dag, der har vi to medkommentatorer. Det er Jesper Henning Petersen, der har baggrund som journalist og har i mange år beskæftiget sig med kirke og trostof. Og så er du også manden bag den serie på TV2, der hedder Vil du se min smukke kirke, som handler netop om kirkerne i det østjyske. Og vi har også Søs Kelsen med, som jo er en god bekendt af seerne på TV2 Østjylland, og som i mange år har fulgt kongehusets færden og i særdeleshed regentparets færden her i det østjyske. Og det er jo sådan, at hendes majestæt dronning jo netop også kommer til bispevielsen i dag. Jeg skal bare lige høre ganske kort, hvad glæder I jer mest til? Jamen, jeg tror, når vi ser processionen med biskopperne forrest og den kommende biskop allerbagest, det bliver et rigtig flot syn, fordi biskopperne har de der pragtfulde kåber på, så det tror jeg bliver rigtig flot at se. Ja. Jeg glæder mig til det øjeblik, hvor de lægger hånden på den nye biskops hoved, og sådan på den måde skaber forbindelsen helt tilbage til, da den kristne kirke startede. Det er et stort øjeblik. Det bliver en stor og festlig dag i dag i Domkirken, kan man sige. For uden os, som står lige her, så har vi også vores kollega Ulrik Lyager med nede ved alle gæsterne, som er ved at stemme sammen foran Domkirken. Og Ulrik Lyager, jeg fornemmer, der er trængsel dernede. Ja, det er der, og det er faktisk ganske få sekunder siden, at portene ind til Domkirken her, de blev åbnet. Så nu begynder de første gæster altså så stille at defilere ind, og det er jo altså over 1000 mennesker, der skal ind og finde hver deres plads herinde i Domkirken til denne her store begivenhed i dag. Og jeg lover at holde øje med alle dem, der kommer, og skal selvfølgelig også nok interviewe de mest interessante og høre, hvordan de ser frem til den store dag. Lad os lige starte med at begynde at se lidt nærmere på den kommende biskop, altså den 56-årige Henrik Vig Poulsen. Han kommer fra en stilling som domprovst i Odense, hvor han har været siden 2008, og så er han faktisk også gift med en provst, som er provst i Kolding, det er Grete Vig Poulsen. Sammen der har de tre sønner, tre voksne sønner, en er lærer, der er en, der studerer dramaturgi, og så er der en, der lige er blevet student her i sommer, og som altså rykker med ind i bispeboligen sammen med Henrik og Grete Vig Poulsen. Henrik Vig Poulsen, han er født i Randers. Det er en rigtig østjyde, og han er vokset op ude på Djursland, ude omkring Grenå, hvor hans far var præster og provst. Og i maj, der vandt han så bispevalget og kan se i dag officielt blive den næste biskop over Aarhus Stift. Og det kommer ikke til at gå stille af, så lad os lige prøve at ganske kort komme ind på, hvad det er, der skal ske inde i kirken. Ja, men det er jo en fest. Det er simpelthen en festdag. Folkekirken er jo normalt sådan en, der hører til ude, de små enkelte steder ude i sognene. Men en dag som i dag, der ruller man simpelthen det hele det store apparat frem. Og det er med pragt fra renæssancen, og det er med guld og brokade og optog og alt, hvad der skal til. Det er en festdag, det er det simpelthen. Og der bliver jo også, hvad kan man sige, en majestætlig tilstedeværelse i dag. Det gør det. Dronningen, hun kommer, og dronningen er jo ikke den sidste, der kommer ind i kirken, hvad det jo ellers normalt er, når dronningen er til stede. For det er biskopperne og processionen, der vil være det sidste. Men dronningen kommer, og hun får en hædersplads op ved alteret. Og oven i alle de her festligheder inde i kirken, så er det jo, skal vi heller glemme, at det også er Aarhus Festuge. Der er masser af mennesker nede i byen i dag, og så småt er altså 1100 mennesker på vej ind i domkirken. Og en af dem, som har masser at se til, det er domprovsten Poul Henning Bartholin. Han er den, hvad kan man sige, den fungerende, det er ham, som skal stå for den første del af gudstjenesten herinde. Og der har været utrolig meget, som han har skulle gøre sig klar til forud for det. Og Ulrik Lyager, du skulle stå klar med domprovsten nede foran kirken. Det gør jeg nemlig. En travl mand, som er trukket i præstekåben allerede nu. Poul Henning Bartholin, hvad er det for en dag for dig i dag? Det er jo en stor dag, og det er en stor dag for hele stiftet, fordi vi får en ny biskop, som er valgt her for 3 måneder siden. Denne her
del af selve vielsen, du skal stå for, den er jo planlagt ned i mindste detalje, går jeg ud fra. Hvordan har alt det arbejde været? Det er rigtigt, det er meget detaljeret, og det er Københavns biskop, der står for hele den tilrettelæggelse af gudstjenesten. Han har en skabelon, som vi andre skal arbejde med, og så er der en masse lokale detaljer, vi har arbejdet med. Det er for eksempel, hvor de officielle personer, altså dronningen og ministre og sådan noget, skal sidde, hvor provster og biskopper skal sidde og menighedsrådsmedlem og sådan noget. Det er der et mægtigt stort arbejde i. Så er der jo hele gudstjeneste tilrettelæggelsen med ny musik, der er komponeret af John Fransen, og vi har også en anden lokal organist, der spiller, eller hvis værk bliver sunget, nemlig Per Skriver fra Markuskirken. Så der har været rigtig mange detaljer, som skulle på plads, men det har da været spændende, det har det. Og her lige før det så går løs, hvordan har maven det? Hvordan er fornemmelsen? Jamen, den er god. Altså, jeg er jo altid lidt nervøs forud for enhver gudstjeneste, det er jeg også lidt her, ikke? Men på den anden side, så er det en ramme, man er vant til at være i. Der er lidt større ting, der foregår, men ellers er det ligesom foran enhver gudstjeneste. Men alligevel, altså, 1100 mennesker, og ikke mindst Hendes Majestæt Dronningen på forreste række, det må være lidt specielt, også for dig. Jo, men på den anden side, så er det ikke usædvanligt, at der er så mange mennesker i Aarhus Domkirke, og heller ikke usædvanligt, at dronningen er her. Men selvfølgelig, det her det skal jo klappe. Der er ikke plads til fejl, så derfor er vi da lidt nervøse alle sammen. Men så er det heller ikke værre. Du har jo været domprovst siden 2007, og jeg går ud fra, at det her det må være sådan indtil videre det største i din karriere her. Ja, det er i hvert fald det største logistiske projekt, vi overhovedet har haft i Domkirken, siden jeg kom til. Men der er jo mange store dage. Altså, for så vidt er enhver gudstjeneste om søndagen en stor begivenhed, og det her er jo en af dem, men der er noget særligt ved det, som gør det også til en særlig dag. Det er det. Nu kommer du så til at stå for den første del, altså inden at Københavns biskop tager over og ligesom står for selve vielsen. Men når du så ligesom kan læne dig tilbage, og dit job det er overstået, hvad er så de største højdepunkter, du ser frem til inde i kirken? Jamen det er jo, når biskoppen han skal aflægge løftet, og han får iklædt sig kåben. Fordi det er de to tegn, som binder ham. Løftet er jo et løfte på, at han vil være tilsynsmyndighed for hele stiftet, alle præster og biskopper og menighedsrådsmedlemmer osv. Det er jo det store øjeblik, og så at han får iklædt tegnet på, at han er det, nemlig bispekåben. Så det er jo et stort ansvar, han får lagt på sig, og det er selvfølgelig et højdepunkt. Misunder du ham lidt? Nej, det gør jeg ikke. Absolut ikke. Jeg er rigtig glad for den stilling, jeg har. Ved du hvad, du skal have tusind tak for din tid, og jeg ved, du har rigtig meget at ordne, inden at det hele det går løs. Så tak for det, og rigtig god fornøjelse inde i Domkirken. Ja, sådan lød det altså fra domprovst Poul Henning Bartholin, som skal stå for den første del af gudstjenesten, inden at Københavns biskop, som er den biskop, der traditionelt indvier nye biskopper, han tager over, og til sidst overlader stafetten til Henrik Vig Poulsen. Og det kommer til at ske foran 1104 gæster. Der er vi altså fyldt godt op på rækkerne inde i kirken i dag, må man sige. Lad os lige prøve at runde gæstelisten her. Det er jo ikke som, at man kan jo ikke som... almindelig nysgerrighed, havde han sagt, bare møde op i dag og få lov at komme ind i kirken. Det er udelukkende for særligt inviterede gæster. Og hvem er det især, man skal, eller hvem vi kunne lægge mærke til derinde? Jamen, det er jo sådan på en måde en dobbelt fest. Dels er der udenlandske gæster og repræsentanter fra statsmagten og fra kirker rundt i de nordiske lande. Men især så er der jo de folk, der har stemt. Det er medlemmer af menighedsrådene, og det er sognets præst, eller stiftets præster, for det er jo deres nye biskop, der skal vælges. Så på den måde er det en privat fest, ikke? At de samles om ham, og de ser, at nu får de en ny tilsynsførende. Og så er der jo også inviteret byrådsmedlemmer og folketingsmedlemmer, og det er jo ikke så mange, der har sagt ja tak, men folketingsformand Pia Kjærsgaard kommer, kirkeministeren kommer, Bertel Haarder med sin kone, der vil være borgmesteren for Aarhus, og der vil være en række rådmænd og byrådsmedlemmer, der også kommer her fra Aarhus af. Og de sidder helt op ved alteret på de fine pladser. Ja, op ved alteret, der sidder, kan man sige, sådan de to, der gør, at folkekirken har en særlig position. Kirkens folk i den ene side, statsapparatet i den anden, for at understrege, at folkekirken er en statskirke. Så de kan simpelthen sidde og kigke på hinanden? De kan sidde og kigge på hinanden og vinke lidt til hinanden, for de kender hinanden i forvejen. Der, ud over dem, men hvorfor vælger man sådan at dele det op på den måde? Ja, det gør man. Det er den værtslige side og den kirkelige side, ikke? Og dronningen sidder ved den værtslige side. Det kan man også lægge mærke til. Men alligevel lidt væk fra de andre. Ja, lidt foran. Ja. Og kirkeministeriets folk sidder der jo også. Og så sidder der hoffets folk, og der sidder PET-folk. Og, ja.
Og der vil jo også være, hvad kan man sige, rigtig, rigtig mange præster. Man har jo inviteret alle stiftets præster. Nogle er formentlig forhindret, fordi de jo selvfølgelig også har den sædvanlige gang rundt omkring i sovende med gudstjenester og så videre. Men der vil være fyldt godt op af. Ja, der er rigtig mange, fordi de fleste har jo overstået deres gudstjenester. Det er jo tit klokken 9 eller 10:30. Så de kunne lige nå at komme ind, tage bilen og køre ind. Det er jo et stort stift, de skal samles herfra. Der er jo 340 præster. Så der er rigtig, rigtig mange af dem, kunne man se. Man kan se de her særlige kufferter, de kommer bærende ind med, den skal hen og klæde om. Det bliver festligt. Tidt ved sådan nogle store begivenheder som det her i Aarhus, så ser man jo for eksempel rockstjerner og erhvervspersonligheder osv. Dem skal man altså kigge langt efter i dag. Hvorfor det? Jamen, de kunne fint være her, hvis de var medlem af et menighedsråd. Så havde de en naturlig adgang til det, men sådan, fordi de er rockstjerner eller kendt i anden sammenhæng, så har de jo ikke specielt noget at gøre herinde. Så det er ikke nok, at man er noget ved musikken, man skal også være noget, også yde noget ved musikken i det her sammenhæng. Og være med herinde i dag. Og som vi lige kom ind på, så er det jo altså alle stiftets præster, som er blevet inviteret. Langt, langt de fleste af dem, de kommer faktisk uden ledsager. Man har simpelthen ikke plads til alle ledsagerne herinde, når der også skal være alle de andre gæster, menighedsrådsmedlemmer og dem, som vi hørte om tidligere. Og så alligevel for ikke helt uden undtagelse for ned hos min kollega Ulrik Lyager, der står der faktisk et ægtepar klar, som skal ind til bispevielsen. Ja, og det er et ægtepar, som begge to er præster. Derfor så har de jo altså mulighed for begge to at være med, selvom det altså umiddelbart er uden ledsager. Og det er ikke bare et hvilket som helst ægtepar, fordi dig, Peter, du har jo faktisk været kampagneleder i det her bispevalg, som blev afgjort for lidt tid siden, hvor Henrik Vig Poulsen han vandt til sidst. Så du må vel et eller andet sted være en stolt mand i dag. Ja, det er en særlig dag i dag, og en særlig glædelig dag i dag. Det har vi arbejdet på i over et år faktisk. Så nu forløses det hele, og det er endt rigtigt set fra mit synspunkt. Det er dejligt. Jeg kan huske den dag, hvor det ligesom blev afgjort. Der viste vi i TV blandt andet et klip, hvor stemmerne blev talt op, og hvor Henrik han stod og sådan lidt betuttet ud. Og så kunne man sådan se i baggrunden, at du stod og lignede en stolt far. Altså, hvordan er mavefornemmelsen? Jamen, den er rigtig god, og det var den også den dag. Altså, jeg var nervøs lige op til, selvom det så ud, som om han ville vinde under hele optællingen. Men når man så får resultatet, så er det jo, altså, det er jo ligesom juleaften simpelthen. Ja, det er lige før det skal være en julegudstjeneste også. Og du, Annette, du har jo fået lov at komme med, og det er den grund, at du er præst, men sådan at være her som par, hvordan er det? Jamen, det synes jeg da er helt fantastisk at få lov at dele det også. Det synes jeg da. Det er jo ikke hver dag, man er med til en bispevielse. Måske får man kun mulighed for det en enkelt gang i sin karriere, så det er da dejligt, at vi kan dele det også. Og hvordan er det sådan, som menig præst, kan man jo godt sige, at skulle med til sådan en stor begivenhed? Jamen, det er højtideligt, og det er da helt fantastisk et eller andet sted, at nu skal vi, kan vi glæde os til en ny begyndelse og få et nyt teologisk forbillede for os alle sammen i bedste fald. Og det tror jeg helt sikkert på, at vi får med Henrik. Jamen, hvor meget betyder en biskop for jer som menige præster? Jamen, jeg synes faktisk, han betyder alverden, fordi han er jo med til at lægge de store linjer her i stiftet. Og desuden så er der jo tilgængelighed til biskoppen, så hvis det brænder på, så ved jeg, at man altid kan komme til ham i sidste instans. Så det betyder rigtig meget. Så det bliver en stor dag ganske kort? Ja, det gør det helt afgjort. I skal have tusind tak for jeres tid og rigtig god fornøjelse ind i kirken. Ja, så lød det altså for to af de inviterede præster i dag. Og så har vi her på podiet fået besøg af en af dagens hovedpersoner. Ikke den største hovedperson, det er også den kommende biskop. Men velkommen til dig, Kjeld Holm, afgående biskop efter 21 år som chef. Ja, som chef for kirkerne her i det østjyske. Jeg vil simpelthen starte med at spørge, hvad er det for nogle tanker, der løber gennem hovedet lige præcis i dag? Jeg har da ikke kunnet lade være med at tænke tilbage til den 15. maj 1994, hvor det var mig, der var i centrum. Jeg var noget mere nervøs den dag, end jeg er i dag. Dels så var jeg betydelig yngre, og dels så havde ikke den rutine. Og dels så var jeg jo centrum. Men det har jeg da tænkt på, og så gør man jo det, at man tænker tilbage på 21 år, hvad de indeholdt, ikke? Og konstaterer så, at det har været godt. Jeg har ikke noget at fortryde. Det er jo herligt at kunne stå her i dag og sige, det gik, som jeg gerne ville have, det skulle gå.
Det var en god fornemmelse at stå med. Du var selv lige kort ind på det. Det er 21 år siden, at det var dig, der gik bagerst i processionen ind til domkirken. Prøv lige at sætte det på, hvordan husker du selv din egen bispevielse? Altså, nu har jeg jo set den i fjernsyn sidenhen, men jeg må indrømme lige netop sådan, da det foregik. Der er man altså noget nervøs, ikke? Vi har billeder på skærmen af det lige nu, faktisk. Okay. Hvis det... Ja. Ja, herregud. Der kan man se processionen, der kom gående i 1994, det gang, hvor der var trafik på Storetorv, kan man sige. Ja. Kan du huske, hvordan det egentlig var at gå allerbagerst i den procession på vej til det også tunge embede, som det er biskop? Altså, det jeg kan huske, det er, at jeg jo fulgtes med Erik Norman Svendsen, Københavns daværende biskop, som jo skulle bispevige mig. Og han, udover at han allerede dengang var en god ven, så var han fantastisk god til sådan at få en til at slappe af. Jeg kan huske, da vi gik ind i domkirken, så sagde han, så nu skal du nyde det, for det kan ikke gøres om. Det er en engangsforeteelse. Og det har jeg sagt til alle 300 præster, som jeg har ordineret derinde sidenhen. Når vi gik ind, så sagde jeg altid, nu nyder I det. Det her, det er en engangsforeteelse. Det kommer ikke igen. Og den dag var det for mig både en trøst og en opmuntring. Og så havde jeg besluttet mig til, inden at jeg ville suge alle indtrykkene til mig og virkelig forsøge på at nyde det, netop fordi det er en engangsforeteelse. Og så er det jo med sådan noget, som det er jo ikke bare, det er jo noget forbigang, og så er det jo alligevel et eller andet, man har med sig. Det er jo en erindring. Og det er noget andet end at huske. At erindre, det er, at det er et eller andet, der har en afgørende betydning i ens tilværelse for altid. Og et par aftener efter bispevielsen, så sad min kone og jeg og så optagelsen i fjernsynet, og så sagde jeg, at det her, det kommer jeg aldrig over. Og det er jeg heller ikke nogensinde kommet over. Så det er du bærer med dig selv her efter 21 år. Ja. Du har jo gennem årene været med til ganske mange bispevielser faktisk. Ja, måske, jeg tror, jeg har været med til 23 i Danmark og Færøerne og Grønland. Plus så jeg har været i Norge, Sverige, Finland, England. Så kunne man jo godt tro, at det måske efterhånden ville blive en form for rutine, men det er vel stadigvæk en ganske særlig begivenhed. Man ranker lige ryggen lidt mere måske. Det er noget særligt, det er det helt bestemt. Det er noget selv, fordi det er sådan en festdag, og fordi alle uden undtagelse er indstillet på, at det her skal være en fest. Og det er jo en fantastisk støtte for Henrik at vide, at her sidder 1100 mennesker, plus fjernsyns, kigger over hele landet og... Skal vi sige, giver ham et skulderklap, ikke? Det er noget at gå ind til et nyt job med. Og det var så 21 år siden. Hvis man sådan lige skal prøve at spole lidt tilbage gennem den lange karriere som biskop, du har haft, hvad har så været nogle af højdepunkterne, som du selv tager med videre nu? Altså, jeg tror, hvis vi sådan tager det sådan det rent... Altså, jeg kunne jo sige en hel masse om det administrative og de ændringer, der er sket i folkekirken osv. Det har alt sammen været meget spændende. Det, jeg tænker tilbage på, det var for eksempel, da jeg fik den nye bispekåbe, som dronningen havde kreeret. Det var en fantastisk festlig dag, og det var herligt at være med til den der proces, hvor den blev til, og var ude på Marcellisborg og få den prøvet og alt det der. Så det var sådan, skal vi kalde det ydre. På de indre linjer, der vil jeg sige, der har det for eksempel været, at jeg ved det første bispemøde, jeg var med til i november 1994 i Ribe, der rejste jeg spørgsmålet om en kirkelig ligestilling af bøsser og lesbiske. Og det blev en lang, lang, lang hård kamp indimellem. Men altså for 3 år siden, ikke, så kunne jeg ret ryggen og sige, jeg nåede også det. Ja, og det var jo faktisk dig, der var den første, der viede et homoseksuelt par i kirken, som jo foregik lige her i Aarhus Domkirke. Det var et af de største højdepunkter. Det var et af højdepunkterne, fordi det var jo ikke kun det var også et festligt bryllup, hvor kirken var faktisk halvt fyldt. Men det var også det der med, at jeg sagde, nu havde folkekirken placeret sig i øjenhøjde med det øvrige samfund. Det var så vigtigt for mig. Jeg vil godt bare lige vende ganske kort tilbage til det, som du fortalte tidligere om et andet højdepunkt, nemlig det, at da du fik den nye bispekåbe, du fortalte, at du var ude på Marcellisborg for at få ordnet det. Hvordan foregik det? Det var altså ude ved dronningen? Ja, det var ude ved dronningen, fordi så var bispekåben kommet over, og lederen, den daværende leder af Selskabet for Kirkelig Kunst, som havde syet den, var der også. Så skulle jeg jo prøve den endelig, så den nu passede. Og det var en spændende dag, udover at vi, dronningen og jeg, drak te og røg cigaretter i lange baner under hele forløbet. Så var det også det der med, at man jo der oplevede dronningen som kunstner. Og så oplevede man jo altså det der med, at det her jo et eller andet sted var historisk også. Fordi, det var så mig, der skulle bære den, ikke?
Og jeg kan huske, at dronningen sagde til mig, da hun viste mig de første skitser, så sagde hun til mig, hvad synes de om den? Og jeg er ikke nogen stor kender af sådan noget, ej heller af kirketekstil. Så rendte det mig i hu, at der var et menighedsrådsmedlem, der havde sagt, at hun troede nok, at det blev en meget venlig bispekåbe. Og det sagde jeg tror, det bliver en meget venlig bispekåbe, sagde til dronningen. Så sagde hun, så kommer den til at passe til den, der skal bære den. Og det blev jeg så rettet i over ryggen mange gange. Og den har klædt dig rigtig flot siden. Ja, ja. Lige om et kort øjeblik, der skal du overklæde om, fordi du skal gå med i processionen. Mm. Din bispekåber, man så må sige, den skal Henrik Vig Poulsen, den ligger inde i kirken klar til ham nu. Ja. Hvad skal du selv have på? Jeg skal have en lånt bispekåbe, som jeg har lånt før. Fordi den, der var der, da jeg blev biskop, den blev stjålet. Og det var derfor, vi fik en ny blandt. Det var også derfor, vi fik en ny. Og i den periode der, hvor der ikke var nogen bispekåber, der lånte jeg en meget smuk bispekåbe, der minder mig om Aarhus' gamle, nemlig en fra Viborg. Og den skal jeg også på i dag. Det glæder jeg mig til. Du har tidligere sagt til den nye biskop, da han blev valgt, at han, det bedste råd, du kunne give ham, det var at drikke en snaps og synge en salme. Er det stadigvæk det bedste råd, han kan give? Ja, det er absolut. Jeg havde en god vengang for mange år siden. Han sagde altid, når han kom hjem om aftenen, så tog han til en snaps, hvis det havde været en god dag. Som påskyndelse af en god dag, hvis det var en dårlig dag, så skulle han have en snaps som trøst, og hvis det hverken var, eller så skulle han bare have en snaps. Så det har jeg sagt videre til Henrik. Det har du givet videre. Jeg skal bare lige ganske kort til allersidst høre. Bispebevisen er jo lagt på en dag, hvor at Superliga-holdet AGF, som du jo er en erklæret tilhænger af, ikke spiller. Er det tilfældigt? Det er det nok, fordi der er jo landskampspause. Men den dag, jeg blev bispebevist, der spillede AGF mod FCK samtidig. Og AGF tabte 2-1. Og nu blev du spurgt før, hvordan jeg oplevede bispevielsen. Da vi går ud, Erik Norman Svendsen og mig, så siger jeg til Erik, det er sjovt, jeg har overhovedet ikke tænkt på fodbold. Har du ikke, siger han så. Jeg har da bedt for FCK. Vi vandt jo altså også. Det er nok meget godt, de ikke spiller i dag. Det kan man sige. Ja. Tusind tak skal du have, Kjeld Holm, fordi du havde tid til at kigge forbi, inden du skal over og klæde om. Og så skal vi ud til min kollega Ulla Glyer, som står klar nede ved Domkirkens indgang med en ny politidirektør. Ja, der er andre, der er forholdsvis nye fad. Nu er det ikke helt nyt længere, Helge Gynnesen, men alligevel, du har fået det stiveste pus på i dag, og skal jo repræsentere Østjyllands politi ved vielsen her i dag. Hvordan ser du frem til sådan en begivenhed? Det her, der glæder mig utrolig meget til, det er en meget højtidelig begivenhed og en festlig begivenhed, og det er vi rigtig glade for også at kunne deltage i. Og så har du fået det stiveste pus på. Hvordan er det at sådan skulle få lov til at pusse medaljerne og hatten af? Jamen, det synes jeg da, det er godt, at man kan det. Der også er nogle lejligheder, hvor man holder nogle traditioner i hævd, og det synes jeg da egentlig kun gør det endnu mere festligt og med til at markere, at det er en helt særlig dag i dag. Nu skal du så sammen med de andre omkring 1100 inviterede gæster ind og finde din plads her med et ganske kort øjeblik. Hvad ser du frem til i forhold til en bispevielse? Det er jo en meget traditionel ting. Hvad glæder du dig allermest til? Jeg glæder mig rigtig meget til at høre den nye biskops prædiken undervejs i forløbet. Og dels selvfølgelig også selve indsættelsen, som er utrolig højtidelig. Men jeg er meget spændt på at høre, hvilke budskaber han har til os. Tak skal du have. Rigtig god fornøjelse. Tak. Ja, så nødder sig fra den netop nytiltrådte politidirektør i Østjyllands Politi. Og vi står her foran Domkirken, som jo er stiftets hovedkirke, kan man sige. Det er også derfor, at det er herinde, der er bispevielse i dag. Og lad os lige prøve at se lidt nærmere på Domkirken, som altså danner rammen om bispevielsen. Det er jo sådan, som vi var inde på tidligere, Jesper Henning Petersen, du har produceret serien Vil du se min smukke kirke? Et af afsnit, der handler om netop Aarhus Domkirke, og her kommer et lille sammendrag af det. Med spir, kugle og hale rager klokketårnet nu hele 96 meter op over kirken, der er Danmarks længste. Kirkerummet her er jo 93 meter langt. Vi bruger jo denne her gang, naturligvis går kirkegængerne ind og finder deres pladser inde og ser sig om, og turister går ind, og man kan altid se, hvordan de nyder at komme ind i rummet, på samme måde som os, der arbejder og holder meget af rummet. Og så har vi jo kirkens skytshelgen, nemlig Sankt Clemens, og domkirken hedder Sankt Clemens Kirke. Og vi har et sejl, der hedder Sankt Clemens Kirkes sejl. Man sidder med en omvendte anker. Så det han er jo skibsfarernes helgen, og det fortæller noget om historien om, at kirken blev, det er jo en lang historie, en sjov historie, at vi egentlig havde en domkirke derhen, hvor Frue Kirke ligger i dag. Men så blev der altså her i omkring år
1200. Man skændes lidt om det er 1198 eller 1203. Det går jeg ikke så højt op i. Det er på det tidspunkt, man grundlægger den her kirke og gør den til domkirke. Og der kalder man den så Sankt Clemens Kirke. Efter ham. Og det er de søfarendes kirke. Og det er jo, fordi Aarhus har en historie med søfart. Jeg tror, vi er ved at forlade den tankegang, at højmessen er det, der samler alt. Jeg tror, at man skal kigge på kirken på en anden måde og sige, der er forskellige former for gudstjenester, der er forskellige former for aktiviteter, og alt sammen er det et fuldgyldigt udtryk for, hvad kirken er og hvad den står for. Det kan vi have her i Aarhus Domkirke. Og så kan man spørge mig, jamen det er jo ikke noget nutidigt rum. Nej, det er det ikke. Og det har man jo ret i. Det har man jo fuldstændig ret i. Men til gengæld så har det noget helt, helt andet. Det har en 800-årig historie, og det har en historie, som byen er med i meget, meget høj grad. Dels fordi domkirken er bygget på den måde, som den er, hvor den faktisk ryddede et stykke af den oprindelige by, og så blev placeret her. Men fordi den hele tiden igennem sin historie har været meget, meget tæt kontakt med byen, og været så markant en del af byen, som den stadigvæk er. Og selvom der kommer tårne og boliger og huse, der vil være højere end domkirkens tårn, så er domkirken stadigvæk et markant udtryk i byen. Det vil den være altid. Ja, så et lille sammenklip af programmet Vil du se min smukke kirke, som handlede om netop Aarhus Domkirke, som du har produceret, Jesper Ellenpeters. Du har et indgående kendskab til både kirkens historie og kirkens aktiviteter osv. Jeg var inde på det lidt før, det er jo ligesom stiftets hovedkirke. Altså, hvad ligger der i det? Jamen, det er den vigtigste kirke i stiftet. Det er, altså, domkirken i alle stifterne, det er hovedkirken. Det er den store, vigtige. Denne her, den blev bygget, som Bartolin fortæller i indslaget her, som, hvad skal vi sige, den nye domkirke. Den gamle, den lå jo henne i Vor Frue Kirke. Man fandt den ved tilfælde i 1953, da man var ved at reparere gulvet. Så opdagede man, at der var en kirke nedenunder. Og det var altså den første domkirke i Aarhus, som nu er Nordens ældste hus med hvælvinger. Nordens ældste stenhus, mener man. Det er fra sådan brydningstiden der, hvor vikingernes asetro var ved at blive overtaget af kristendommen. Der har man altså tænkt, at det var vigtigt, at der skulle være en kirke her i byen her. Den lå derhen, man tænkte, ej, vi skal tættere på vandet. Og så begyndte man altså at bygge den her, hvor der var et helligsted, hvor Niels den Hellige var blevet begravet. 10 år senere begyndte man at bygge den her. Og det har man så været i gang med at bygge på lige siden. Og det er der måske mange, som ikke tænker over, når man går forbi her i Aarhus. Det er jo også en turistattraktion, altså. Ja. Folk strømmer jo nærmest til for ja, det at se den. Ligesom altså, man jo ofte gør, hvis man er i udlandet og ser de her store kirker. Ja, det er jo det, vi gør. Altså mange danskere ser jo flere kirker i udlandet, end de gør herhjemme. Men det er jo også sådan, at når de store krydstogtskibe lægger ind her, så kommer folk herned, og så skal de ind og se den her domkirke. Og også lige hen og se den anden. Den er også flot. Altså det er virkelig et fantastisk bygningsværk. Og så er der jo mange, der ikke ved, at den hedder Sankt Clemens Kirke, opkaldt efter den fjerde pave, og han var søfarendes helgen, og det er der rigtig mange nordiske kirker, der er opkaldt efter ham. Og der er jo også Sankt Clemens Torv og sådan noget. Det her jo, den her plads er jo også den vigtigste, eller har ikke, men i århundrede været den vigtigste plads i Aarhus, og et centrum for mange ting. Og det er derfor, ankeret er vartegn for kirken. Ja. Det er Sankt Clemens, og det kan man se på den bispekåbe, som den nye bispe også skal have. Der har man det symbol på, nemlig ankeret. Så vidt domkirken lige i det her øjeblik, vi kommer formentlig til at snakke meget mere om domkirken og bispekåber lidt senere. Lige nu der står Ulrik Lyager nemlig klar med en, der kunne have været dagens hovedperson, men som ikke blev det. Ja, lige præcis. Jeg står nemlig her foran domkirken med en af de personer, der måske ville ønske sig at være den, der var dagens hovedperson. Og det er nemlig dig, Jens Majbom Petersen. Det var jo dig, der var i infight, kan man vel næsten sige det, med den nye biskop Henrik Vig Poulsen. Ja. Hvor meget ville du ønske dig, at det var dig, der stod deroppe for enden af altergangen i dag? Jamen, det vil jeg slet ikke ønske mig, fordi der var jo et flertal for, at det skulle være Henrik. Og så er det jo sådan, det er. Det har jeg det helt fint med. Det er jo det, det er jo vilkårene. Og sådan skal det være. De fleste i Aarhus Stift pegede på Henrik, og så er det selvfølgelig Henrik, der skal stå der. Og det ønsker jeg ham alt muligt held og lykke og velsignelse til. Så
og det er ikke en bitter taber overhovedet. Hvordan, men altså alligevel, det må da være lidt specielt for dig at skulle møde op her til sådan en begivenhed i dag. Nej, altså jeg har det sådan, at jeg opfatter det jo som, det er en festdag for Aarhus Stift, og jeg er jo også en del af det, og jeg er ulønnet hjælpepræst, det vil sige Henrik, han er jo også min biskop. Og jeg sagde i valgkampen, og det sagde jeg, fordi det mener jeg, at man har den biskop, man fortjener. Det betyder, at vi må alle sammen bakke op, og det gør jeg selvfølgelig også. Så for mig er det sådan, det er, og der er ikke, jeg har ingen søvnløse nætter eller er ked af det på nogen som helst måde. Det er sådan, det er. Det var sjovt og spændende at være med til, og det er så over, og så er der, hvad skal man sige, en ny dagsorden og et blankt stykke papir, og så glæder jeg mig på rigtig mange områder til at skulle arbejde sammen med Henrik. Så det er sådan, det er. En festdag, og det skal vi alle sammen bidrage til. Og det er jo netop en festdag. Hvordan tror du, begivenhederne bliver derinde i dag? Jamen altså, det første sådan på den måde bispeviser jeg med til, så jeg ved jo ikke så meget om det, men jeg tror og håber, at det bliver rigtig festligt og godt og højtideligt, helt som det skal være. God fornøjelse. Tak skal du have. Ja, så nødt det altså fra modkandidaten til Henrik Hvid Poulsen, Jens Majbom. Og det er jo altså sådan, at selvom man har tabt et bispevalg en gang, så udelukker det ikke en fra at vinde igen. Det er Henrik Hvid Poulsen faktisk et levende eksempel på. Han stillede tidligere op til bispevalget i Roskilde Stift, og i dag kan han altså så kalde sig biskop over Aarhus Stift. Og lad os lige prøve at se lidt nærmere på den 56-årige nye biskop, som altså lige nu kommer fra en stilling som domprovst i Odense. Vi har lavet et lille portræt af den nye biskop, og det kommer her. Det er dejligt vejr, det er for tiden. Ja, hvad gør man, når man er helt ny i byen? Det var den sommer, vi blev snydt for. Den kommer nu. Og endnu ikke har fået nøglen til sit eget hus. Du kan ikke komme ind endnu. Hvorfor tror du på Gud? Jamen, det korte svar, det er jo, fordi min far gjorde, og hans far gjorde. Men der er jo også en anden indgang, ikke? Jo, der er de to sidedøre. Okay, ja. Og så er der også en præsteindgang, er der ikke? Ja, det er præst. Det er den der anden. Jeg er jo en del af en tradition. Jeg er en del af en arv. Tror du, de venter på, at jeg kommer ind den vej der? Ja, men det gør de ikke, når du står herude. Nej, det er det. Teologisk kandidat fra Aarhus Universitet i 1989. Fra 1989 til 1997, sognepræst i Lejerskov i Jordrup Sogne. Hvad skal vi have til os? Det må komme, når den tid kommer. Derefter højskole, flere reklametekstforfatter. Jeg har skrevet en Ph.D.-afhandling om Grundtvig og Jakob Knudsen. Jeg har været ansat som leder ved Grundtvig Akademiet. Jeg har været domprovst ved Odense Domkirke. Og så er jeg her. Hvor mange sekunder var det? Det var perfekt. Ja. Men jeg spørgede på, om jeg skulle gå op og gå ind ad den anden indgang, og så se, om der er åbent der. Ja, det er ikke glemt at vise. Skal vi ikke prøve det? Jamen, hvis jeg nu lige går hen den anden vej, da, ja, så passer du bare på min kuffert imens. Ja. Kan du ikke gøre det? Fordi jo, så kommer jeg, så ser vi lige, om jeg kan få nogen. Ja, så har jeg kuffert med i det, så går jeg hen til præsteværelsesdøren. Det er fint, tak skal du have. Jeg går lige om. Og... Hvad mener du, når du taler om mangfoldighed i folkekirken? Jamen, jeg mener, der skal være plads til forskellighed. Altså den forskellighed, som vi møder så mange andre steder i samfundet, og som vi selv er en del af, skal også kunne være repræsenteret i folkekirken. Og det vil sige, at der er mange forskellige måder at fortolke det med Gud også på. Og der kan vi også nogle gange blive rygende uenige. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi har plads til den uenighed, så længe at den er konstruktiv. Og så længe som det kan gøre os klogere på hinanden. Og gøre, at vi kan give hinanden at være i folkekirke sammen. Nu lukker de op. Nu åbner de. Nu lukker de op. Fint. Vil vi se en offensiv biskop i debatten? Det kan jeg ikke sige sådan på forhånd. Altså, jeg er ikke en meningsmaskine, men selvfølgelig vil jeg også være mig min rolle bevidst, at jeg også en gang imellem skal kunne byde ind og sige noget. Men det vil ikke så meget handle om i et og alt mine private holdninger eller mine politiske holdninger, men mere det at sige, jamen, hvad er det, der bevæger os? Hvad er det, der rører os? Hvad er det, der sker omkring os? Og kunne sætte nogle ord på det. Og på den måde også så spille det evangelium ind, som vi bygger på. Værsgo, på vej. Dermeren først. Ja, endelig. Det skal ikke bruge. Jeg bruger det der med dermeren først, og så herren til. Jamen det er altid. Det kan jeg godt betale, det tror jeg, med lidt høflighed. Goddag, Anders. Ja. Goddag. Goddag. Ida. Henrik. Det er jo en lang domkirke, den her. Ja. Hvad bliver din største personlige udfordring ved nu at blive biskop? Min største personlige udfordring, og det tror jeg sådan set gælder for mange ledere i mange sammenhænge, det er jo at kunne bevare ydmygheden. At man lige husker, hvad man er der for.
det her, det handler ikke om min personlige succes, men det handler om, at jeg skal få nogle ting til at lykkes. Så du kan bare stille den der, fordi så sender jeg den med. Jeg sætter den på stolen. Ja, kan du ikke det, så kan jeg holde lidt øje med den. Jo, der står han der. Værsgo. Dejligt. Ja. Og så tror jeg også, at det er meget vigtigt, udover at bevare sin ydmyghed, så skal man også blive ved med at have tid til at være der. Og tid til at tale og tænke. Vi ses, ikke også? Jo, det gør vi, når du kommer til gudstjenesten. Men helst så er det fjernsyn, jeg ser. For den der, du har bispevielse, så kan jeg ikke komme ind, fordi så er det stolen. Nej, sådan er det nemlig. Så må vi tage så kan vi ses ved en anden lejlighed. Ja, det er godt at vide, ikke? Ja, jo. Ja. Kan du have det godt? Ja, bispevielse, det kan nemlig ses i fjernsynet, især i dag her på TV2 Østjylland, hvor vi jo sender hele bispevielsen direkte ud til alle seerne i det østjyske. Jesper Henning Petersen, nu så vi lige et lille portræt her af den nye biskop. Hvilken type biskop tror du, han bliver? Altså, han har jo ikke leveret de stærke udmeldinger. Nej, han siger jo, han er ikke nogen meningsmaskine. Nej, altså, og det er sikkert en klog måde at lægge ud på. Det tror jeg heller ikke, Kjeld Holm gjorde i sin tid, da han begyndte med det. Det hjalp jo efterhånden, kan man sige. Der kom der virkelig mange, mange stærke udmeldinger fra ham. Men jeg tror, han er sådan en, han er en, der har erklæret, at han vil have tingene til at fungere ude lokalt, der hvor kirken tæller virkelig. Altså, han har jo den her gode, brede baggrund. Farens familie, de var indremissionske fra Vestjylland. Morens familie, det var gode socialdemokrater. Og så har han sådan selv, hvad skal vi sige, vokset op i en akademisk tradition, men også som decideret sognepræst, så har han været reklameforfatter, og han har skrevet nogle bøger, han er Ph.D. i en afhandling om Jakob Knudsen, ham der skrev Se nu stiger solen, og han er sådan bredt funderet, og så er han jo også som leder af Grundtvig Akademiet, en mand, som kender kirken. Han er nok grundtvigianer, det er hans ståsted, og det er sådan bredt godt sted at være funderet. Vi havde for kort tid siden besøg af den afgående biskop Kjeld Holm her på podiet. Han var jo meget aktiv, som jeg også selv var inde på, omkring det her med vielser af homoseksuelle. Og det har vi faktisk spurgt Henrik Vig Poulsen, hvordan han ser på netop det emne. Vi har prøvet at få en lille mening ud af ham. Jeg mener ikke, at der er nogen som helst, at vores seksualitet gør nogen forskel i forhold til Gud. Og det er sådan med det, en vielse handler om, det er jo, at vi sammen beder for de tos fremtid. Og hvorfor skulle vi ikke kunne gøre det i forhold til et homoseksuelt par som et heteroseksuelt par? Ja, så altså ikke udenbart, som jeg hører ham i hvert fald, nogen kursændring på det område? Nej. Altså, hvad skulle det baseres på? Altså, det er jo sådan set, man kan sige, lidt ærgerligt, trist, at der skulle gå så lang tid, før kirken accepterede vielser mellem folk af samme køn, altså, kan man sige. Så selvfølgelig, han er en moderne mand, selvfølgelig går han ind for det. Altså, det gør man jo i alle andre steder i vores samfund. Så det opgør har Kjeld Holm ligesom taget nu rykker man videre? Ja, det var i den omfang, det var et opgør. Det var jo også et opgør, der kom kvindelige præster og sådan noget. Altså, kirken flytter sig. Kirken er ikke det sted, hvor man oplever revolutioner. Tingene går langsomt. Men nu er vi med her, og vi kommer ikke til at træde tilbage, tror jeg. Vi kommer ikke til at se, at kirken pludselig genindfører forbud mod kvindelige præster og forbud mod vielser af homoseksuelle. Ja, fordi nu er du lige selv bringer det på banen, kvindelige præster. Det har vi faktisk også spurgt den kommende biskop om, hvordan han ser på det. Fordi det er noget, der har været stor debat om tidligere. Er der også plads til mennesker, der mener, at man ikke kan tillade kvindelige præster? Ja, det er der bestemt. Altså, vores folkekirke rummer jo mange forskelle, også teologisk. Og der skal også være plads til at sige, at det er ikke noget, som jeg bryder mig om. Men man skal også kunne samarbejde med sine kvindelige kollegaer. Det tager jeg for helt givet. Og jeg er selv gift med en kvindelig præst, og jeg har meget svært ved at se, at der på nogen måde skulle være forskel på mandlige og kvindelige præster og deres evne til at forkynde det budskab, de skal forkynde. Han siger, han skal ikke have klikket noget der i hvert fald. Han går ind for kvindelige præster, han er selv gift med en, som han også går ind for. Jamen herregud, folkekirken har flest kvindelige præster. Simpelthen balancen tippede for 5 år siden, så nu er der flest kvindelige præster. Så,
skal vi ikke regne med, at det er kommet for at blive. Det går vi stærkt ud fra. Og nu står Ulla Glyer klar med nogle af de gæster, der er mødt frem. De er østtyske politikere, som også er blevet inviteret, og som har sagt ja tak til invitationen. Ja, det er nemlig en masse politikere, der også er blevet inviteret, både fra den landsdækkende, altså fra regeringen og fra Folketinget, men bestemt også lokalt. Og jeg står jo med et helt udsnit af østjysk lokalpolitik og regionalpolitik her, nemlig Jan Petersen, borgmester Nordjords Kommune, Claus Vistoft, borgmester Sydjords Kommune, og i midten, rosinen i pølseenden, kan man næsten sige, nemlig Bent Hansen, regionsrådsformand. Vi starter med dig, Jan. Hvordan ser du frem til sådan en dag her? Jamen, det er jo en festdag i Folkekirken. Og det er vel den eneste gang i min tilværelse, jeg oplever noget så stort. Det er jo noget, det største kirken kan har som arrangement. Og Bent Hansen, det må vel også være specielt for dig at være med? Ja, det er det. Og nu oplever jeg det i Viborg her for et halvt år tid siden. Så der fik jeg jo hele ritualet, og nu skal jeg så ind og nyde det en gang til på en anden måde. Fordi det er noget specielt, og det er jo en bekræftelse af, at vi har en folkekirke, og det er en del af fundamentet i vores demokrati. Så det er en bekræftelse og en festdag, som Jan siger. Og Claus Vistoft, ser du også frem til det? Jamen, det gør jeg bestemt. Jeg glæder mig bare til at opleve det. Jeg har ikke oplevet det før, så jeg tror, det bliver rigtig spændende. Jeg har jo lige hørt, at ritualet rækker tilbage til det 3. århundrede, så der bliver historisk. Der bliver noget at se til. I skal have tusind tak for jeres tid og rigtig god fornøjelse derinde. Ja, så lyder det altså for nogle af de østjyske politikere, som har sagt ja til invitationer. Som man kan se, så er der også mange, som er mødt op hernede på Stortorv foran Domkirken i Aarhus for at se bispevielsen udefra. Den bliver blandt andet vist på storskærm hernede, og så er det også sådan, at mange af dem formentlig går og venter på at se dels processionen, den her lange gejstlige indmarsch, kan man kalde det, til bispevielsen, og så selvfølgelig også hendes majestæt dronningens ankomst, som vi forventer bliver kort før kl. 14. Og de skal altså ind og se den nye biskop tage over, og lad os lige prøve at blive lidt ved biskoppen. Ikke så meget personen, Henrik Vig Poulsen, men mere funktionen. Hvad er det egentlig, en biskop går og laver? Ja, det er sjovt, du siger det på den måde, fordi det, der sker nu, det er, at han i mange sammenhænge vil holde op med at være Henrik Vig Poulsen og i stedet være biskoppen. Nu bliver han en myndighedsperson. Biskop, det betyder oprindeligt, det kommer af et græsk ord, der betyder en tilsynsmand. Og hans primære opgave, det er at føre tilsyn med, at alting går rigtigt til i kirken, præsternes måde at føre deres embede på, måde tingene foregår på. Det er hans hovedformål, og det er det sådan set stadigvæk. Så har det været sådan op igennem tiden, at biskopper var magtfulde folk. De havde mange penge, især før revolutionen, jo, da man kunne kratte penge ind. Og det er jo blandt andet derfor, at vi kan have en kirke stående som den der. Altså, den var jo ikke blevet til, sådan, hvis man frivilligt skulle give en skærv en gang imellem. Nej, det her, der blev kradset penge ind, og det var de gode gamle hårdt dage. For sig. Det var de gode gamle dage, og det er derfor, der er guldaldre og sådan. Jeg skal bare sige, lige nu der ser vi lige billeder af Folketingets formand Pia Kjærsgaard, som netop nu er ved at ankomme til Domkirken hernede. Ja, og jeg ved ikke, om vi kan nå en kommentar. Det kan vi, og Pia Kjærsgaard, du er netop ankommet som Folketingets formand. Skal du repræsentere institutionen over på Christiansborg? Hvad ser du frem til i dag? Jamen, jeg ser frem til at opleve det hele. Jeg har ikke været med til en bispeindvielse før. Det er første gang, jeg får lov til det. Så jeg vil da suge til mig og se på hele sceneriet. Det er jo en meget traditionel begivenhed. Hvad glæder du dig til allermest? Jamen, jeg glæder mig til stemningen. Jeg håber, der er en god stemning, og det tror jeg også, der er. Det er jo, der er i hvert fald ikke nogen sørgelig kirkelig begivenhed. Og så den her smukke, smukke domkirke, den er jo også værd at opleve. Og en bispevielse, det er jo meget sjældent, det sker på mange måder. Det er 21 år siden, vi sidst har haft en her i Aarhus. Biskopperne, hvor meget betyder det for Danmark? Jeg synes, de betyder meget, men de skal jo være kirkens mænd. Det vil jeg anbefale dem at holde sig til det. Så skal vi nok få glæde af dem. Jeg vil ønske dig rigtig god fornøjelse derinde. Tak fordi vi måtte låne dig her. Ja, sådan lyder det altså fra Folketingets nyvalgte, kan man vist godt stadigvæk sige, formand Pia Kjærsgaard fra Dansk Folkeparti, som altså er blevet inviteret til bispevielsen her i dag. Og var det ikke for det valg, som der var i foråret, så var der jo ikke nogen festivitas lige her i øjeblikket, kan man sige. Lad os lige prøve at komme ind på det her bispevalg, fordi det er jo ikke noget, jeg har ikke fået valgkort til det i hvert fald. Altså, hvem er det egentlig, der afgør, hvem der skal være biskop? Det gør medlemmerne af menighedsrådene, og det gør præsterne i stiftet. Altså alle dem, som nu får biskoppen som ny øverste chef, de vælger selv deres chef. Det er jo meget demokratisk, kan man sige. Det er jo de færreste punkt. Ja, det må man sige. Det er vist nok det eneste sted, det foregår på den måde. Og det er jo sådan, at normalt så er det sådan, at et sogn, det er den mindste demokratiske enhed, der er i et land. De er simpelthen selvstyrende. Der er et menighedsråd. De bestemmer, hvordan det skal foregå.
De ansætter ikke præsten. Præsten er ansat af staten, men de indkalder til samtale og indstiller til ansættelse og sådan. Og så kan man sige, at jo længere man kommer op i systemet, så kommer man op til biskoppen, som jo samtidig også fungerer som præst ved domkirken her. Men normalt er det sådan, inden for kirken her, den lutherske kirke, at der er én indvielse til både præst og biskop, og det er dåben, siger man. Så det, man gør i dag, det er, at man så lige træder ud af denne her ligestilling og siger, vi er lige, men der er nogen, der er mere lige end andre, og så giver man den gas til sådan noget. Som man gør i dag til bispevisen. Ja. Lad os se, om ikke vi får tid til at komme omkring bispevalget lidt nærmere lidt senere. Lige nu der skal vi ned til Ulrik Lyager, for det strømmer simpelthen ind med gæster dernede, og netop nu skulle der være ankommet endnu en østtysk politiker. Ja, en østjysk politiker, der har sin daglige gang på Christiansborg som medlem af Socialdemokraterne, Maja Panduro, valgt i Randers i dag i Aarhus, for at være med til bispevalget her, eller bispevielsen, og repræsentere Socialdemokraterne. Hvordan ser du frem til i dag? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget. Det er jo ikke noget, der sker hver dag, sådan en bispevielse, og det er jo sådan storladent, men jo samtidig også begyndelsen på en hverdag med en ny biskop, som jeg ser frem til ved træde i. De er jo store sko, må man sige, som den gamle han efterlader. Hvor meget betyder en biskop for dig? Jamen, jeg synes, den biskop, vi har haft, han har tjent os rigtig godt, og jeg tror egentlig også, at han har haft en betydning, som måske på en måde sådan går ud over det, som man måske ellers forventer og har gjort, at mange, som måske ikke til daglig forholder sig til, hvem deres biskop er, har været opmærksom på det. Så jeg ser frem til, hvordan vores ny, han vil løse den opgave. Og så er det jo også en meget traditionel og storladen, som du selv siger, begivenhed. Og nu kan man høre, at klokkerne øverst oppe i domkirken her er begyndt at bimle, det vil sige, at nu er det ved at være op over. Hvad glæder du dig allermest til at opleve derinde? Det er klart, at når de kommer ind alle sammen i deres fine pus, det tror jeg, der bliver en helt særlig oplevelse. Og så glæder jeg mig egentlig sådan til hele oplevelsen, og til at mest af alt måske til dagligdagen, og til at se, hvordan vores nye biskop, han vil udfylde embedet. Du skal have tusind tak. Rigtig god fornøjelse derinde. Ja, så nu er det så fra Maja Panduro fra Socialdemokraterne, som også skal til bispevalget. Vi vil lige før i gang med det her omkring bispevalget. Stemmeprocenten til det bispevalg, det var jo over 90,5%. Det synes jeg lyder imponerende meget, og mange fremmødte også til debatmøderne. Altså, det er noget, der ligger folk på sinde, hvis man altså får et valgkort. Ja, fordi det er jo nærdemokrati i fuld flor. Altså, det foregår på den måde, at når man ved, at en biskop skal gå af, så skal der være en afløser. Det skal være en mand eller en kvinde, som har fået en opfordring til at stille op. Man går ikke ind og siger, hov, det vil jeg gerne. Man venter til nogen kommer og spørger, kunne de ikke tænke dem, eller kunne du ikke tænke dig? Og så siger vedkommende, jo, så lad gå da. Og så går man i gang med en række valgmøder. Jeg skal lige sige, at de billeder, vi ser på skærmen lige nu, det er faktisk for optællingen. Det er for selve optællingen. Maj, ja. Hvor det netop blev offentliggjort, at ja. Henrik Hvide Poulsen, han blev biskop. Som du lige var inde på, skete jo efter en lang række af valgmøder. Ja. Hvad foregår der der? Er det ligesom, når det er... Jamen, det er simpelthen de valgmøder. Ja, faktisk. Og Henrik Hvide Poulsen har selv sagt, at det var ligesom at være til et meget langt jobinterview. Fordi han blev spurgt, hvad har du tænkt dig at gøre ved sådan, og hvad mener du om det, og vi er i den situation, hvad har du tænkt dig at gøre? Og så måtte han jo skrive ned og sådan efterhånden skyde sig ind på, hvad det var, det gik ud på. Og det har de vist nok begge to gjort. Altså, men normalt er det sådan, hvis ikke der er en klar afgørelse, det vil sige, at en af dem har fået mere end halvdelen af stemmerne, så skal der være et omvalg. Det var ikke nødvendigt her, hvor der var. Og det er lidt usædvanligt, der var kun to kandidater. Der har været flere andre, som faktisk havde meldt, at de gerne ville stille op. Men da de her to kandidater kom på banen, trak de deres kandidatur. Så tænkte de, så ville kampen simpelthen blive for hård? Det bliver for mig. Det vil jeg ikke. Der har jeg ikke nogen chance. Eller hvis det er en af dem der, så tror jeg, de vil være bedre end mig. Så tror jeg, de har sagt det. Og så, der var jo i stiftet, jeg har nogle tal her, 2.267 stemmeberettigede. Og der blev afgivet 2.042 gyldige stemmer. Og af dem fik Henrik Hvide Poulsen de 1.258. Og Jens Majbo, som vi hørte lige før, 761. Så det var faktisk en ret klar afgørelse, men alligevel ikke. Også et ærefuldt nederlag til Jens Majbo. Altså, det har været en fair kamp. Men sådan foregår. Det foregår simpelthen efter almindelige demokratiske regler.
ligesom ved alle andre valg. Ja. Lige nu der kommer der stadigvæk flere gæster ind. Det er sådan, at gæsterne skal på plads om et ganske kort øjeblik, og kirkeministeren er netop ankommet ned ved dig, Ulla Glyer. Ja, lige præcis. En mand, som bestemt også har kendskab til valg, men det her, det er jo så et bispevalg, hvor det er bispevielsen i dag. Bertel Haarder, ud over at være kulturminister, er du også kirkeminister, det vil sige, at du er den ansvarlige. Du har vel sat frem til sådan en bispevielse her? Ja, vi ved jo, hvem der vinder, så der bliver ikke noget overraskende i dag. Men man kan sige, at vi tager bad i dansk kirkekultur i dag, fordi her ruller den danske folkekirke sig ud i al sin pragt og al sin historiske tradition, som vi skal holde fast i, samtidig med, at vi skal have fornyelse på mange punkter. Den der balance mellem tradition og fornyelse, det er folkekirken. Hvor meget har du at gøre med biskopperne i dit daglige virke som kirkeminister? Jeg har meget at gøre med biskopperne. Jeg tror, vi mødtes de sidste uge, og alt, hvad der har med det lutherske evangeliske indhold at gøre, det er jo deres sag, og ikke min sag. Jeg har defineret min rolle som at være pedel for folkekirken, og det lægger jeg vægt på. Altså, det er mig, der skal sørge for de ydre rammer, og det er også mig, der skal sørge for, at kirkeskatten ikke bliver for høj, og at menighedsrådene får frihed til at gøre lidt mere, end de må i dag, og fjerne lidt byråkrati osv. Så jeg skal nok være en meget dynamisk pedel, men jeg blander mig altså ikke i det kirkelige indhold. Det er biskopperne. Nu er det ikke så meget pedel over det, der skal opleves i dag, for det er jo med pomp og pragt, denne her vielse, den foregår, traditioner helt tilbage til, ja, selv før du blev minister første gang. Hvordan, er det vigtigt at holde fast i de traditioner, der er ved sådan en vielse her? Folkekirken er en blanding af elgammel tradition, som går tilbage 500 år til reformationen, hvor vi fik det, vi i dag kalder den lutherske evangeliske folkekirke. Man fjernede mange ting fra den katolske tid. Desværre fjernede man også temmelig mange smukke billeder osv. Så nu har vi disse enkle kirker. Og så har vi jo 1000 kirker fra middelalderen, fra før reformationen, som er noget af den vigtigste kulturarv, vi har i Danmark. Og der kommer også kulturarv gående lige bagved dig. Det er drengekoret, går jeg næsten ud fra, der skal synge. Hvad glæder du dig allermest til ved dagens store begivenhed? Jeg glæder mig til den meget smukke gudstjeneste. Musikken, orglet, drengene. Der er jo følelser og stemning i sådan en gudstjeneste, når folkekirken ruller sig ud i al sin pragt. Og så er der også selve det, at vi får en ny biskop, som vi skal lære at kende, og som vi fejrer efter gudstjenesten. Pomp og pragt. Jeg ønsker rigtig god fornøjelse derinde. Tak, fordi vi måtte låne dig. Ja, og så lød det altså fra kirkeminister Bertel Haarder, som er en af dem, der ankommer tæt op mod kl. 13.40, som er det tidspunkt, som alle gæsterne med få undtagelser har fået videre. Der skal de simpelthen sidde på deres pladser inde i kirken og være parat. Og det skal de blandt andet, fordi at dronningen ankommer lidt senere, og der skal der ikke være noget med folk, der sådan går rundt og prøver at finde ud af, hvor var det nu lige, man skulle sidde hen og så videre. Der skal alt simpelthen være klappet og klart, så når dronningen kommer ind, så er det snorlige rækker, at folk de sidder dernede. Og efter dronningen er kommet ind, der kommer så den her procession, som er en samling af provster og biskopper og også et par præster, som kommer ind i kirken, som det allersidste ende selve bispevielsen foregår. Søs Kjeldsen, lad os lige prøve at runde dronningen, som jo mange af dem, der står her på Storetorv, formentlig også står og venter på. Du har jo under rolig forhold haft en samtale med dronningen omkring blandt andet hendes forhold til Aarhus og også domkirken hernede. Den har en særlig betydning for hende, forstår jeg. Prøv at fortælle lidt mere om det. Ja, men det er rigtigt. Altså, dronningen er jo formelt sammen med Folketinget den øverste myndighed af folkekirken og skal jo være sammen på kirkeministerens vegne udpege biskopper. Så dronningen har en række formelle forpligtelser i og med, at hun er dronning. Men dronningen er faktisk jo, som de fleste ved, et meget troende menneske og holder sin juleferie og sin påskeferie her i år, så har gjort det lige siden
Hun blev regent, eller faktisk siden hun blev gift i 67 med prins Henrik, eller prinsgemalen. Og fordi at ferierne er her i Aarhus, så falder det jo sammen også med kirkens allervigtigste dage, nemlig jul og påske. Og dronningen er virkelig flittig, altså flittig på den måde, at hun er set i kirken her, både skærtorsdag og langfredag og søndag og anden påskedag. Og på samme vis i juledagene kommer dronningen også adskillige gange. Og dronningen har fortalt, at hun elsker domkirken. Hun synes, det er så smukt et rum. Og, så det er nærmest hendes stamkirke? Ja, det tror jeg nok. Jeg tør slet ikke sige, hvor meget dronningen går i kirke i København, men det gør hun formodentlig også i Vor Frue Kirke i København. Men dronningen er også meget ivrig med hensyn til at synge, og det siges, at hun kan rigtig mange salmer udenad. Så hun er en ivrig og glad kirkegænger, også som person. Nu talte vi før med Kjeld Holm, som jo også var hvad kan man sige, genganger ved den sidste bispevielse for 21 år siden. Det var dronning Margrethe jo også. Hun kom jo anstigende hernede på Stortorv for at komme ind til selve bispevielsen derinde. Og dengang havde hun kronprinsen med. Det har vi ikke hørt, at hun skulle have den her gang, men det er rigtigt. Og dronningen, ja, vi talte om før, hun må have været med til mindst 25 bispevielser. Vi hørte, at Kjeld Holm havde været med til 21, ja. Men dronningen har jo været dronning endnu længere, end han har været biskop, så hun har nok været med til mange flere. Så på den måde er det jo noget, hun har været med til rigtig mange gange. Men hun kan jo også se frem til, at hun skal se sine egne kreationer, fordi af de mange bispekåber, som vi skal se i processionen, der har dronningen designet de 5 af dem, og nogle af dem har hun rent faktisk også broderet på selv, og altså virkelig ikke bare tegnet, men også været helt inde i stofferne på. Jeg vil bare lige sige, at når domprovsten kunne sige, at han ikke var specielt nervøs over at have dronningen i kirken, så er det fordi, der er hun altså ret tit. Så det var ikke noget usædvanligt. Det tager man stille og roligt. Men alligevel kan man se, at der er et større opbud af folk hernede, som ikke synes, at det er en stille og rolig begivenhed, når dronningen kommer til byen og til domkirken her. Og der kan man jo også opleve, at dronningen går til nadver, altså når hun er her. Så der sidder dronningen jo ved siden af helt almindelige mennesker, helt almindelige kirkegængere. Og det er jo også det, der er vidunderligt ved folkekirken. Det er en folkets kirke, hvor dronningen er overhovedet. Der er i hvert fald mange her, som glæder sig til at se nærmere på dronningen og på biskopperne, når de skal gå i procession. Og en, der også kommer til at være tæt på dronningen i dag, det er den mand, som min kollega Ulla Lyager står med lige nu foran domkirken i Aarhus. Ja, lige præcis. Det er jo faktisk verden, ikke mindst for en større middag, eller i hvert fald en større reception senere op på Aarhus Rådhus, nemlig borgmester Jakob Bundsgaard. Hvad er det for en dag i dag her i Aarhus? Jamen, det er jo en spændende dag, og det her er jo ikke noget, der sker hvert år, så jeg har set frem til at tage godt imod den nye biskop i Aarhus. Han spiller en stor rolle i byens liv, ikke mindst i forhold til rigtig mange menneskers sådan moralske kompas og de værdier, som også en stor del af dansk samfund bygger på. Så det er en stor dag for Aarhus og for Danmark. Så selvom at kristendom måske ikke betyder så meget for hver enkelt dansker, som den har gjort tidligere, så er en leder af kirken, ikke mindst i det her stift, og altså, det betyder alligevel noget, som jeg hørte på dig, eller hvad? Jamen, de store spørgsmål i livet om moral og om liv og død går jo aldrig af mode, og derfor er det for rigtig mange mennesker vigtigt at have i hvert fald den viden, at der er nogen, man kan gå til, og det er jo kirkens overhoved her i Aarhus, og derfor også en stor rolle i byen, der bliver besat i dag. Og her kort til sidst, det er jo også en stor seance med pomp og pragt. Hvad ser du allermest frem til? Jamen, jeg glæder mig til at følge sådan hele ritualet, fordi det er jo en vigtig del af det at få indsat en biskop, at hele byen følger med og bakker op, og alle de her sådan formelle former er også noget, der betyder noget, fordi det viser, at det her er vigtigt. Og en formel form, der er lagt en rød løber ud. Den kom lige i baggrunden her, mens I var her, så tak for jeres tid og rigtig god fornøjelse derinde. Hør her, at Aarhusborgmester Jakob Bundsgaard, han faktisk også ser frem til sådan det formelle og ritualet omkring en bispevielse. Lad os da bare lige bruge den anledning til lige at kigge lidt nærmere på det her ritual, som vi kommer til at se lidt senere derinde. Hvad er det egentlig, der skal foregå derinde? Ja, hvad er det egentlig, der skal foregå? Det er jo sådan en begivenhed, der er lagt i rammerne af en gudstjeneste. Sådan en søndagshøjmesse. Men med det her specielle, at der skal udnævnes en ny, eller det er jo sket, han skal indvies. Nu er der blevet talt lidt om ordet vi og indvie, og hvad hedder det egentlig? Det er et gammelt nordisk ord, vijan, som betyder ophøje til noget særligt. Og det er jo det, der skal ske.
det er, at Henrik Vig Poulsen skal blive til biskop. Han skal blive mere end bare Henrik Vig Poulsen, hvis man kan sige det på den måde. Hvordan kommer det til at foregå derinde? Ja, men først og fremmest er der den her procession, som vi sådan står og venter på, skal gå i gang, fordi det er jo noget usædvanligt. Altså, det er jo noget, vi ellers ikke gør. Vi ser ikke ret mange processioner. Og det er sådan en måde at sætte sig op til tingene på. Altså, man går sammen, skrider højtideligt ind, og så går det i gang, og der er en ny opførelse af noget musik. Og det der sker, det er jo, at domprovsten er i sin kirke og fører så gudstjenesten ind til overbiskoppen, kan man næsten sige. Det er han ikke, men primus inter pares, som er Københavns biskop, tager over. Og hvad er det, han gør? Jamen, han kalder ordinanten, der er en ordinator, det er ham, og så er der ordinanten, det er Vig Poulsen i dag, som bliver kaldt op, og som simpelthen bliver iklædt den her kåbe, som yder tegn på, at han nu er blevet sådan, den kirkelige tilsynsmand her i stiftet. Og der er jo også, hvad kan man sige, udlandske biskopper, som får en rolle. Der kommer til at være 4 læsninger fra det nye testamente. Ja, den første kan alle være med på, det er på dansk. Det er på dansk. På norsk, så bliver det måske en anelse svært med finsk og grønlandsk. Så grønlandsk til sidst. Hvorfor med? Fordi det er en understregning af, at der er et samarbejde. De er jo sådan kirkelige brødre og søstre, dem der kommer her. Og det er sådan en understregning af, at vi er her alle sammen. Man kan jo følge med, fordi der er lavet sådan et program, som ligger rundt på stolene, og hvor man kan læse den originale tekst, men de læser den altså på deres eget sprog for at understrege, at det her det er en international begivenhed, det er en cementering af det her kirkelige samarbejde. Man har en lang tradition for det, og indblande hinanden. Der er jo sket det i Norden, at grænserne er blevet flyttet. Island har været dansk, dele af Sverige har været dansk og sådan. Pyt med det, tænker man. Vi er stadigvæk sammen på samme måde, som vi var før. Og derfor så har man læsningerne for at understrege. Vi er én kirke med geografiske særenheder. Og man vil også kunne se de her biskopper være i flotte bispekåber. Og så skal jeg lad os lige prøve at runde det. Det har du studeret lidt nærmere. Hvad historien egentlig er med de her bispekåber, som vi jo vil se. Er meget fragstående også. Meget fragstående, og hver af dem er helt individuelle, og det er noget nyt i vores tid. Altså det er sådan cirka 1980, at man begyndte at designe specielle bispekåber, der passer til de forskellige domkirker. Den bispekåbe, Henrik Vig Poulsen kan på, den er grøn, og den har med noget lyserødt broderi på, og den er designet. Det var den, som Kjeld Holm fortalte, han har været ude og forlade på. Ja, for den har dronningen designet. Og som hun har designet i alt 5 bispekåber og 15 messehaler, altså som er præsternes beklædning under gudstjeneste, under højmessen. Men bispekåberne var i oprindeligt faktisk sådan en klædedragt, som gejstlige og kongelige og adelige havde på for mange år siden. Men de er noget af det eneste, som man i dag... De eneste, der har sådan en flot uniform, kan man sige, af offentlige myndigheder. Hvis vi lige ser de billeder, der kører på skærmen nu, det er fra Kjeld Holms bispeindvielse i 1994. Ja, og det, der går forrest, det er jo så de her provster. Og nu kan man ane, at der begynder at komme lidt mere farver på fjernsynet, om man så må sige. Og nummer her kommer biskopperne. Nummer 2 kan man se med den gyldne, med det grønne broderi ned foran. Og det er den klassiske gamle, som man havde kopieret igennem mange år. Basgård Kjeld Holm der i helt hvid klædedragt, det hedder en alba, og det er fordi han er uskyldsren, og han er den, der nu skal ophøjes til at være biskop. Så det hvide, det er jo tit i kirken et symbol på, ligesom bruden har hvid på, og dåbsbarnet er i hvidt. Så det er en kirkelig farve for det uskyldsrene, eller det guddommelige. Normalt, når man ser kirkens folk, så er de jo klædt i sort, kan man sige. Her bliver der altså givet fuld gas på alle regnbuens farve. Han har sagt, hvorfor egentlig det? Altså, den sorte præstekjole, det er jo i sig selv også et helt specielt stykke beklædning. Det er jo en borgerdragt fra renæssancen, som på en eller anden måde, tror jeg, er blevet valgt, fordi det var borgerskabets dyder, der skulle fremhæves. Så fik man den på, og så præstekraven, det her runde en, de har om halsen, som er en pibekrave, var faktisk en del af den almindelige klædedragt dengang. Og den var egentlig lavet som en slags hagesmæk, som altså skulle transportere sovsen ud over kanten. Og det er klart, hvis drafterne har været
så smukt lavet som dem der. Her ser... Det er ikke bare nogle sort nogen, men som ja, hvad er det, vi ser på billedet der? Det vi ser her, det er den dragt, som Henrik Vig Poulsen skal have på om lidt. Og den er designet af dronningen. Den er grøn, som er en af håbets farve. Og så er der anker på i vævningen. Og bagpå der er der et rygstykke med broderi, og det har dronningen også designet. Og der er masser af symbolik i. Og den her, den er valgt, så den faktisk passer til alteret derinde i domkirken, hvor der er nogle grønne farver. Så den lyser jo op, og det er jo også noget af det, man taler om, at det skal være, man skal simpelthen have som menighed have noget at kigge på, noget flot at kigge på. Og det viser de alle sammen, og det vil vi se, at de er næsten alle sammen designet til det kirkerum, som de står i. Og jeg vil godt lige vise min egen yndling af de her bispekåber. Nu har jeg læst den her fantastiske bog af Vibeke Lindhardt, og med ja. Nogle meget flotte billeder. Det her, det er Viborg Domkirkes bispekåbe, og den er sådan meget stærkt blå, hvis man har været Viborg Domkirke, så ved man, der er nogle meget farverige freskoer lavet af Skovgård, og der passer sådan en stærk farve ind i, og dronningen hun har også designet de fine broderier, der er, og det er altså basunengle med glimt i øjet og glinsende kinder, så der er også meget humor i de bispekåber, dronningen har været med til at lave. Så det er med at kigge godt efter, når vi viser processionen her lidt senere om et ja, små 10 minutter, forventer jeg. Ulrik Lyer, han står klar nede ved domkirken, hvor de sidste gæster, de skulle allerede være inde, eller hvad, Ulrik? Ja, mere eller mindre. Det er ikke sådan, at portene er lukket endnu, men det tror jeg nu heller ikke, de gør, før at hendes majestæt dronningen kommer. Og som man kan se, så står de fine mennesker altså klar her, og ikke mindst en lille pige, en lille blomsterpige, står også klar til at overrække majestæten en buket, når hun kommer, som traditionen byder. Men der er også mødt rigtig mange helt almindelige østjyder op for at følge det, der sker i dag, og jeg har fundet et par her, der er kommet hele vejen fra Skanderborg, nemlig Torsten Klein Mikkelsen og Marie, og så fik jeg simpelthen ikke lige efternavn, men det vender vi tilbage til. Hvorfor er I kommet helt her til Aarhus i dag? Jamen, vi skal da ind og se bispeindvielse. Vi troede, vi kunne få en plads i domkirken. Det kunne vi ikke. Ej, det er næsten ærgerligt, men så har I så fået en fin plads herude foran. Hvorfor er det vigtigt for jer at være med? Jamen, det er jo så sjældent, det sker. Og skal vi nå at se det i vores levetid, så skal det altså være nu. Men det er jo en søndag, og solen skinner, og er det ikke sjovere at ligge hjemme i haven? Nej, det synes jeg ikke. Jeg vil gerne have, at der sker noget, og vi kan se, hvad der foregår i kirkeligt regi. Det er spændende, synes jeg, at følge lidt med i de historiske perspektiver også. Så derfor. Og det er jo netop meget historisk, altså det her med pomp og pragt osv. Nu kan I som sagt ikke få lov at komme ind i selve kirken, men I kan jo følge det på skærm her omme bag storskærm. Så hvad glæder jeg allermest til at se? Altså selvfølgelig er det altid dronningen, ikke? For dronningen tager jo kejler, hvor hun indkommer. Men også det opbud af præster, der er her. Jeg synes, det er så flot, og de kommer i deres daglige påklædning, kan man sige. Så der er jo ikke noget at tage fejl af. Og det synes jeg, og jeg har ikke troet, der var så mange, men det er jo nok fra hele landet. Det er det nemlig. Tusind tak skal I have, og nyd dagens oplevelser her på Store Torv. Det gør vi. Tak. Der er garanti for, at der bliver noget at se på for publikum og for alle jer ude ved skærmene rundt omkring i det hele, i hele Østjylland. Vi talte lige før ganske kort om den bispekåbe, som Henrik Vig Poulsen skal have på lidt senere i dag. Det var sådan, der var generalprøve i domkirken i går, hvor man blandt andet øvede nogle af de elementer, der foregår inde i kirken. Og den del af gudstjenesten, hvor at Henrik Vig Poulsen skal have bispekåben på, den var man faktisk nødt til lige at øve et par gange. Der er sådan en stor lås foran, og den drillede faktisk i så stor grad, at Kjeld Holm var over at instruere de her to unge præster, eller nye præster, som skal iklæde ham kåben. Ja, der er to iklæder, der går med, og de har jo altså til opgave at lægge bispekåben på den nye biskops skuldre. Og lukke det her låsetøj foran. Som det, dronningen også har designet. Som dronningen også har designet. Og det er jo interessant, hun har designet efterhånden halvdelen af biskopkåberne i landet. Det er alligevel stort. De der to iklæder, det er jo de to senest ordinerede præster. Altså de to af de tre sidste præster, som Kjeld Holm har ordineret i sin tid. De blev ordineret den 1. juni. Den tredje, der blev ordineret den dag, det var Kjeld Holms egen datter. Så det er to præster, som er så heldige, at de lige blev ordineret kort før, der skulle være en bispevielse. Heldige. Og jeg ved ikke, om de har lovet at lære det rigtigt. Det får vi at se. Det skal vi spændende at se, vil jeg sige. Jeg og de skal jo også gå med i den her procession, som kommer efter dronningen er ankommet. Lad os lige prøve at høre lidt mere omkring den her procession. Et gammelt ritual. Ja, altså
i den engelske kirke kender med de der processioner. Der plejer man at sige, at hvis man er mere end to, så kan man gå i procession. Men det har vi jo ikke brugt herhjemme. Vi er sådan, vi skal ikke komme for godt i gang og sådan noget. Men i dag, der får den altså hele armen. Ikke? Og der går forrest provsterne. Provsterne, dem er der 12 af her i stiftet. Der var den dame, der udtalte sig om så mange præster, der var. De kom sikkert fra hele landet. Det gør de ikke. Det er kun her fra stiftet. Til gengæld er der 340. Vi har set de billeder tidligere i dag også. Det er altså billeder fra Kjeldholms bispevielse, ja, fra processionen. Der kan man se, at provsterne går foran. Først provsterne. Og så stiger man ligesom i graderne, jo længere, ja, man kommer ned. Så kommer, efter provsterne kommer så formanden for stiftsrådet, og så kommer stiftsamtmanden. Stiftsamtmanden og biskoppen, det er jo de to, der udgør stiftsøvrigheden i et givet sted. Og så kommer biskopperne, både nye og gamle. Biskopper, der ikke længere er i embede, har stadigvæk retten til at kalde sig biskop. Det er ikke noget, man mister, når man træder tilbage. Man bliver ved med at være biskop altid. Så derfor vil vi faktisk også se vores forrige biskop, Herluf Eriksen, i processionen. Ja, selvom det er altså 23 år siden, han var biskop, så er han stadigvæk, ja, med. Så er han stadig med. Og så når det går ud igen, er der altså tre Aarhus biskopper, der går, ja, i processionen. Det er noget. Det er alligevel noget, kan man sige. Ja, det er noget. I den her procession, der er jo så de her to iklæder, som vi bare lige kort kan nævne, det er Kirsten Vase, som er præst i Vol, og Marie Hedegaard Thomsen ude fra Hastien, og de får, ja, altså en ganske særlig opgave inde, ja, i kirken. De. Ja. Efter dem, der går så de læsende biskopper, og som du er inde på. Ja, der er fire læsninger, ja, lige præcis, de, ja. Som skal læse op inde under gudstjenesten. Ja. Lad os bare lige vende tilbage til det, der skal ske inde i kirken, altså omkring ritualet. Vi har været inde på det tidligere, der bliver en højtidelig stemning, der bliver læst, og der, han skal have den her bispekåbe på. Ja. Og så er der også, hvad kan man sige, håndspålæggelsen. Hvad er det, funktionen er ved det? Eller formålet ved den? Det er sådan et symbol på, at broderskabet, magten, den her fællesskabet, går hele vejen ned igennem generationerne, ned til de allerførste. Altså på den måde, at dem, der lægger hånden på, har fået lagt hånden på, dengang de blev ordineret. Så på den måde har man sådan en ubrudt linje ned til de allerførste biskopper. Det er nærmest som den olympiske ild? Eller? Det kan du godt sige. Det er faktisk fuldstændig rigtigt. Det er det, der sker. Historien er ubrudt. Og det kommer altså til at tynge på Henrik Vig Poulsens skuldre, når, ja, de lægger hånden på. Ja. Det er så ikke en kåbe, der vejer 14 kilo. Altså, det er der, han ligesom iklæder sig, ja, embedet. Nu er det alvor, ja. Og som man måske kan høre her, så er det altså også snart ved for alvor og snærpe til, at bispevielsen her på i domkirken på Stortorv midt i Aarhus, den skal gå i gang. Det er sådan, at lige nu der står folk og venter på, at dronningen ankommer, og i forbindelse med den her bispevielse, der har vi indgået i et samarbejde med Danmarks Radio, som gør, at vi kan transmittere hele bispevielsen direkte. Det er faktisk første gang, at det sker, at det bliver transmitteret andre steder end på Danmarks Radio. Det er vi meget glade og stolte over. Det er så her på TV2 Østjylland. Og om et ganske kort øjeblik, der ankommer dronning Margrethe. Efterfølgende vil der så være den her procession, og som man kan se, så sidder folk klar, som de skal, ind i kirken. Jeg tror, her ser vi Jens Majbom. Ham, som også stillede op til bispevalget, som Ulla Glyer talte med tidligere. Ja, der er noget. Og mens at de sidder og får snakket af inde i kirken, så er folk ved at vente spændt udenfor. Her ser vi faktisk bispekåben, som vi har talt en del om i dag. Den nye bispekåbe ligger simpelthen klar allerede nu på alteret, så han kan få den på sig af de her to iklædere. Den ligger på alterskranken, altså. Den ligger på den, hvor man normalt går op og knæler. Det er der, den ligger. Og det alteret, vi ser der en detalje af, det er jo helt pragtfuldt alter, der er i Aarhus Domkirke. Og det har sådan flere fløje, der, ja, kan vendes rundt, alt efter årstiden eller kirkeåret. Til gengæld så blev kalkmalerierne malet over, da reformationen kom, og, ja, Luther fik magten. Så var det ikke så meget sjovt at kigge på. Nej, nu skulle man høre efter. Man skulle høre efter, og ikke, ja, så meget at kigge på væggene, men nogle af dem har man dog ved sidste renovering af mange kirken af dem er afdækket, fået afdækket igen. Og nogle er blevet tildækket af andre ting undervejs. Det er jo, på den måde er det jo et rum, der bare fortæller
århundredernes historie og de skiftende strømninger. Og jo et rum, som kommer til at danne rammen om en ganske særlig og sjælden begivenhed. Vi så lige før, det så faktisk rigtig flot ud. Alle præsterne, der sad på snorlige rækker derinde, der kommer til at være en højtidlig stemning, men vel også en form for fest. Altså, vi er ikke samlet her i dag for at begræde noget som helst, kan man sige. Nej, tværtimod, det er jo en ret festlig fest, altså. Der er jo nyskrevet musik to gange i løbet af det, og der tager man altså det helt store udtræk. Orlet, som er Danmarks største orl med 89 stemmer, får lov til at trykke den af, om man så må sige, mens processionen bevæger sig oppe fra Sognegården oppe i Kandingstræde hernede. Det er en glad dag, og solen er med, og det er fantastisk. Super godt vejr, ja. Og nu kan vi faktisk se, at dronningen ankommer til Domkirken på Stortorv i Aarhus. Hun og det er krone 1. Lige det præcis kan ikke her bedre. Bag ved os, frem til den røde løber, som blev rullet ud for ganske kort tid siden. Og det er altså en tradition, at dronningen, hun er med til samtlige bispevielser. Hun er kirkens øverste hoved. Og her kan vi se, kommer ud. Hilser på blomsterpigen og modtager. Blomsterpigen har også fået en god plads sammen med sine forældre inde i kirken. Her hilser hun på domprovst Paul Bartolin, som vi også talte med tidligere. Og det er præstens tre kirker, der står ved siden, eller tre præster her ved kirken, der står ved siden af. Og det er dem, der skal stå for altergangen op i den afdeling, hvor dronningen sidder. Og så er dronningen inde i kirken. Her kommer hun gående ind. Og bliver ledsaget af menighedsrådsformanden for Aarhus Domkirke, Peter Bold. Peter Bold, ja. Som har fået det værv. Han er blevet... Og følge hende på plads. Ja, det er klart. Det er, på den måde, så er vi tilbage i Folkekirken. Det er ikke en særlig fin person. Det er menighedsrådets valgte formand, der følger hende op. Og nu spacerer hun jo så hele vejen op gennem den over 90 meter. 93 meter lange. 93 meter lange kirkerum. Så langt skal hun ikke. Hun kan lige korte cirka små 20 meter af. Det er alligevel godt spil, kan man sige. Hun skal helt op tur til alteret, ja. Og så må man gå ud fra, at der er blevet givet besked til processionen, som skal sættes i gang over på den anden side af Bispetorvet. Og alle har rejst sig. Nu er hun inde i det, kan man vel sige, allerhelligste område. Det område af domkirken, hvor selve bispevielsen skal finde sted. Ja. Og nu talte den tidligere biskop Kjeld Holm om fodbold også. Man kan sige, en bispevielse, man ser det faktisk bedre i fjernsynet, end man gør i virkeligheden, og især i domkirken, fordi den er nogle gange lidt svær at se, hvad der sker, når man sidder på langsiden dernede. Ikke? Ja, hvad det angår, der er domkirken lidt en besværlig størrelse. Jeg ved også til daglig, holder man nogle hverdagsgudstjenester, som foregår deroppe, hvor alle de prominente gæster sidder nu. Og kun der. Det bliver mere intim på den måde, fordi ellers, man kan sige meget om domkirken, men specielt intim er den ikke nødvendigvis. Det er i hvert fald flotte billeder her, og jeg ved, at jeg også har sat storskærm op inde i kirken derinde. Ja. Billeder, som altså er produceret af Danmark Radio, som vi transmitterer her på TV2 Østjylland hele eftermiddagen, lige indtil det er slut, og et godt stykke tid efter, der bliver vi her på kanalen og følger den her historiske bispevielse. Det er altså 21 år siden sidst. Og nu får vi billederne. Nu kommer billederne af processionen, som vi har talt om et par gange, som bevæger sig over fra... På den anden side af Bispetorvet ser vi, at de kommer gående. De kommer over fra stiftets lokaler på Kannikegade. Bevæger sig nu hen, og vi ser her de... østtyske provster går forrest. Ja. Og bagved kan vi se biskopperne, der går i deres helt pragtfulde... Der begynder der at komme farve på, og så kommer der lige en lille bil. Der, men i øvrigt en norsk bil, jeg ved ikke, om det er den... det er nok ikke den norske biskop, han er i processionen. Nej, jeg tror, det er en nordmand, der befinder sig midt i det hele. Kan vi se Henrik V. Poulsen endnu? Han er jo allerbagest. Sammen med Peter Skov Jacobsen, Københavns biskop, som skal ordinere ham. Og som det bliver nævnt flere gange, så har Henrik V. Poulsen en alba på. Alba, det er jo bare latin og betyder hvid. En hvid dragt, som... Nu kan vi se ham bagest i billedet. Akkord, det så højre.
Og herren med hat på, det er en udenlandsk biskop. En mitra, det er en af de andre nordiske, der har valgt at tage den på. I går, da der var generalprøve, stod to af dem og diskuterede, om de skulle tage den på eller levere. Det er ikke noget, de går meget med. Det er ikke det mest praktiske hovedtøj i verden. Især ikke, hvis der er kastevinder og den slags, men de siger, det hører dog med, så selvfølgelig skal vi have den på. Vi kan se Grønlands biskop Sofie Petersen, som også har en helt fantastisk biskopkåbe på, med masser af grønlandsk symbolik i. Og bag ved hende går Viborg Stifts biskop i den fantastiske blå. Og så helt bagerst Henrik Vig Poulsen til højre og Københavns biskop Peter Skov Jacobsen til venstre. Ja. Han er manden, som skal gøre Henrik Vig Poulsen til biskop, kan man sige. Ja. Hvad tror I, der går gennem hovedet på Henrik Vig Poulsen lige nu? Jeg håber, han gør måske det. Nyder, jeg håber, han nyder det. Jeg håber, Holm, han virkelig, sagde, han nyder det. For det er en once in a lifetime. Det sker nu. Og det er jo virkelig med rødder tilbage, altså til kirke, folkekirken, kristendommen kom til landet faktisk. Og det er altså ved at være 1000 år siden. Fra år 1000 til år 1500, der havde man jo altså også alle de fantastiske processioner. Ja, det havde man. Noget af det har man altså bevaret. Og så har man valgt at holde fast i dem, altså selv efter reformationen i 1536 holder man altså fast i, at det der, det må man godt. Og vi kan se her både Henrik Vig Poulsen og Københavns biskop, de er i strålende godt humør. Store smil på. Og lettet. Henrik Vig Poulsen har jo både sin præstedragt på og en hvid dragt udenpå. Ja, og så får han den her ovenpå. Det har de andre faktisk også. 14 kilo skal han have på sine skuldre, den grønne dragt. De biskopper, som ikke længere er i embedet, de nøjes med at gå i deres bispekjole, som altså ligner en præstekjole, bortset fra, at den er lavet af silke og fløjl. Det er jo flot, ikke? Og hvor er det godt, flot, og hvor er det, godt det ikke regner. Stortorv i Aarhus, og det er Aalborgs bispekåber og biskop, der står med den Henning blodrøde, som har vævet englevinger ind i stoffet. Også masser af symbolik. Ja, det er rigtig, så er det om at trække vejret dybt. Ja, det var det lige før, det sker. Nu går det lige snart i gang. Skal lige have bedeslagene færdig først. Kjeld Holm har den gode gamle på, kan vi se. Han står der, klar. Forrest. Lige overgangen af skyggen. Stiller vi om til billederne inde i kirken. Bispevisen direkte på TV2 Østjylland i samarbejde med Danmarks Radio.
Lad os alle bede. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre, hvad du, Gud Fader, min skaber, du Herre Jesus, min frelser, du gode Helligånd, i liv og død min trøstermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at sørge over mine synder, og at tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bøn hører Gud ved Jesus Kristus. Amen.
Herren være med jer. Lad os alle bede. Herre Jesus Kristus, du den almægtige Guds søn, vi takker dig, fordi du ved din Helligånd har grundet og endnu i dag skaber din kirke på jorden. Vi beder dig, giv os ved dit dyrebare ord din Helligånd i vores hjerter, at han må regere og styre os efter din vilje, trøste os i al fristelse og ulykke, og vejlede os i din sandhed bort fra al vildfarelse, for at vi kan blive bestandige i troen, vokse i kærlighed og al god gerning, og med et fast håb til din nåde, som du ved din lidelse og død har erhvervet os, blive til evig tid salige, du som med Faderen lever og regerer i Helligånds enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Epistlen skriver apostlen Paulus til Efeserne. Jeg, der er fange for Herrens skyld, formaner jer da til at leve, så det svarer til det kald, I fik, med al ydmyghed og mildhed, med tålmodighed, så I bærer over med hinanden i kærlighed og stræber efter at fastholde åndens enhed med fredens bånd. Et legeme og en ånd, lige som I jo også blev kaldet til et håb, en Herre, en tro, en dåb, en Gud og alles Fader, som er over alle, gennem alle og i alle. Hver enkelt af os har fået nåden givet som gave, tilmålt af Kristus. Derfor hedder det. Han er steget op til det høje. Han har ført fanger med. Han har givet gaver til mennesker. Men at han er steget op, hvad andet betyder det, end at han også er steget ned til den lave jord. Han, som er steget ned, er den samme, som også er steget op, højt over alle himle for at fylde alt. Og han har givet os nogen til at være apostle, andre til at være profeter, andre til at være evangelister, og andre til at være hyrder og lærere, for at udruste de hellige til at gøre tjeneste, så Kristi legeme bygges op, indtil vi alle står frem til enheden i troen og i erkendelsen af Guds søn, til at være et fuldvoksent menneske, en vækst, som kan rumme Kristi fylde. Lad os bekende vores kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv.
Henrik Vig Poulsen, der er lovlig valgt og kaldet til biskop over Aarhus Stift, skal i dag indvies til sin tjeneste. Og eftersom apostlen påminder os om at skønne på dem, som arbejder iblandt os og er vores forstandere, og agte dem højt i kærlighed for deres tjeneste skyld, så vil vi tage imod ham, ham der nu er sat til at føre tilsyn i menigheden, og bære ham og hans tjeneste frem for Gud i bøn. Lad os alle bede. Herre, vor Gud, himmelske Far, vi takker dig for dit hellige ords lys, og fordi du ikke ser på vores synd og troløshed, men nådigt har bevaret dit evangelium og dine sakramenter hos os. Vi beder dig altid at lade dit ord have frit løb iblandt os, og ved din Helligånd oplyse, vejlede og styrke ham, som i dag indvies til en tilsynsgerning i menigheden. Såvel som for alle dit ords tjenere. Gør dem til tro husholdere over din mangfoldige nåde, så deres arbejde bliver dit navn til ære, dit rige til fremme og dem selv til velsignelse, og din menighed derved vokser dag for dag. Amen.
Gud Helligånd, opfyld med lyst din troende forsamlingsbryst. Herre, udsend din Helligånd, så du skaber dig tjenere. Herre, vor Gud, himmelske Far, du som ved din Helligånd oplyser de troendes hjerter, giv os, at vi af samme ånd må vejledes til hele sandheden, så at vi altid kan glædes i hans hellige trøst med din Søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Det ord af den hellige skrift, som jeg på din indvielsesdag i særdeleshed vil lægge dig på sinde, skriver apostlen Paulus i brevet til Filipperne. Glæd jer altid i Herren. Jeg siger atter, glæd jer. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Amen. Henrik, glæd jer altid. Det var Paulus' opmuntring til menigheden i Filippi, og det har siden været hans opmuntring til menighederne ud over hele jorden. Han sagde det på et tidspunkt, da der var strid om troen, og ingen vidste, hvad det skulle blive til med de kristustroende. Kampen var hård, diskussionerne djærve, modsætningerne åbenlyse. Ikke så sjældent var der had og forfølgelse i luften. Han kunne have skrevet så meget andet, men han mindede dem om glæden. Glæden, den går vist ofte for at være for børn, ualvorlige mennesker og tumper. Hos os ser det ofte ud, som om det eneste, der kan raffineres, er angsten, skyldigheden, meningsløsheden, døden. August Strindberg, den store svenske humorist, formede det fyndigt for menneskeheden, da han fastslog, sortsyn er klarsyn. Der er en slaphed i vores kultur, som kommer til udtryk, når vi sammen fastslår, at lidt sur kan man vel altid være. Og så går man ellers løs på tilværelsen med sit mismod, med sin nedladenhed, med sit sortsyn, og er med til at forme menneskeforagt. Til sidst ligger der en lede over tilværelsen og en kedsomhed,
der får enhver tanke og et hvert håb til at stivne. Pludselig har vi glemt, at grundstemningen i vores liv er glæden. Den skal vi ikke anskaffe. Den er vi født ind i. Du, som har brugt så meget af dit liv på Jakob Knudsen, ved det bedst. Han udtrykker det klart. Han vidste godt, hvad tunge, mørke natteskyer var. Og dog synger han om solen, der stiger, om luften og bølgerne, der blusser, om jublen, skønt alt er tyst. Han synger om det menneske, der vil ånde luften i fulde drag og synge sange for den lyse dag, føle morgen i sjæl og krop, favne glæden og give den navne, de bedste navne, vi ved, moder, søster, elskede, min kærlighed. Glæden er oprør mod tristheden, melankolien og kedsomheden. Tristhed, melankoli og kedsomhed er sikre bastioner, som vi ofte gemmer os bagved. Hvis vi er mismodige nok, er der ikke meget, der kan skuffe os. Hvis vi gemmer os bag ved vores pansertykke kedsomhed, kan verden gå sin gang, uden at vi forundres, og vi kan dyrke vores vrede mod menneskeheden og gardere os med egoisme, som vi lyster, uden på noget tidspunkt at gå i rette med os selv. Alt imens glemmer vi Mark Twain, der engang kom til at sige, at af alle de bekymringer, han havde haft, var det langt fra alle, der var gået i opfyldelse. Kedsomheden, livsleden, anså man i middelalderen for at være en dødssynd. Alle tider har vidst, at med til denne livsløde hørte også, at menneske kan blive angrebet af magtbegær, misundelse, hykleri, skinsyge og vrede. Alt sammen kan det være med til at gøre livet umuligt og forplumre tilværelsen, og i værste tilfælde også til intet gøre den. Krig, ulykke, udnyttelse, nedværdigelse er en del af denne verdens situation. Og til tider overmander ulykkerne os, og vi bliver lamme. Kirken og menighederne er ikke undtaget fra mismodets angreb. Også hos os kan vi blive grebet af galskaben og vreden. I den politiske verden hører man det som end sagt, at i den geistlige verden er magtkampene så indædte og til tider ondartede. At man mærker så meget mere, at vi lever efter syndefaldet, når vi diskuterer, end når de gør det. Vi ejede krigere fra en barskere valgplads end den politiske, siger de. Og når de siger det, så er der nok noget om det. Og så bliver vi nødt til at forandre os. Også her spiller glæden en rolle. Den fjerner fordommene. Den efterlader stor sind. Troen efterlader til tider en skønhed, som er uforlignelig. Se for eksempel denne altertavle af Bernd Notke. Dens teologiske budskab hører en anden tid til i vores kirke. Men heldigvis har vi haft en reformation, der ikke ødelagde fortidens skønhed. Det er ikke ofte, vi taler om Anna, Marias mor, og Maria, som selv blev himmeldronning. Men gudskelov, lader vi skønheden tale for sig selv. Jeg er sikker på, at du med dit vid, din indsigt og din forståelse af det kirkelige liv i Danmark vil bidrage med skarp analyse og stor forståelse for de forskellige stier i vores kirkes liv. Opmærksomhed er glædens tegn. Det er også dannelsens tegn. For hvad er egentlig opmærksomhed andet end at åbne sig for den anden? Det hører med til Kristusbegivenheden,
at aldrig har verden været udsat for lignende opmærksomhed. Jesus har en udviklet sans for mennesker og kaster ikke bare støj og propaganda af sig. Han møder ikke verden med doktriner, men ser altid det menneske, der kommer imod ham og møder ham med glæden, vores livs grundstemning. Han er den herlighed, som er fyldt med lys og sandhed. Han er ubestikkeligheden i verden. Han er den, der elsker og befrier. Og jeg ved sandelig ikke, hvad det er med ham, men han er Gud, og det uden at tabe sin menneskelighed. På intet tidspunkt lader Jesus som om, at han kan undvære medmennesket. Han lever ikke bare af sit eget. Han relaterer hele tiden til mennesket, og det er som om han ved, at hvis vi ikke lever i gensidighed, får herskelysten sin største mulighed. Jesus gør hele tiden Guds nåde virkelig i verden. Han lærer os, at det ikke handler om at få magt over hinanden, men at det handler om at gøre mennesker frie. Han fik de undertrykte, dem på flugt, de deklasserede, de oversete, til at føle sig som mennesker. Han viser dem, at den glæde, verden er skabt i, også er en glæde, de skal dele med hinanden. For det er Guds oprindelige vilje med hele skabelsen, at den er fyldt med herlighed og sandhed. Vi lever i en verden, som er under stor forandring. Kirkens opgave er med opmærksomhed at lytte til evangeliet og være en årvågen fortolker, for nogen skal tale om den herlighed, om den glæde, som er vores grundvilkår, når vores hjerter og tanker bevares i Kristus Jesus. Som han skænker os sin opmærksomhed, skylder vi ham at skænke vores. For på den måde at blive menneskelige, for på den måde at elske og gøre barmhjertigheden og medmenneskeligheden til vores gensidige relation i verden. Vi skal danne glædesringe og protestere mod vanviddet og hadet. Og hjælp du os så til at fastholde troen og håbet, og give os mod til kærlighedens gerninger i verden. Amen. Lad os høre den hellige skrifts vidnesbyrd
om ordets tjeneste. Således skriver evangelisten Matthæus. De 11 disciple gik til Galilea, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem stævne. Og da de så ham, tilbad de ham, men nogle tvivlede. Og Jesus kom hen og talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Evangelisten Johannes skriver, «Jeg er det sanne vintre, og min far er vinbonden. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver grein som bærer frukt, renser han så den skal bære mer. Dere er alt rene på grunn av det ordet jeg har talt til dere.» Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som greinen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir på vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt, hvis dere ikke blir i meg. Jeg er vintreet, dere er greinene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Apostoli Paavali kirjoittaa Filippin seurakunnalle, olkoon teilläkin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala on korottanut hänet yli kaiken ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Jeesuksen nimeä kunnioittaen on kaikkien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi. Jeesus Kristus on Herra.
apostoli parusip ifisosimi idagit unutokanortai ima inulluaquai soorlu apostolit suliaanni allassimaso immissinnu misissugariniaritsi savaatittaarlu tamaasa misissugaralugit anersaami illernartu taakkununga nakkutilliisunngortippaasi kuutip idagiissai namminer aamminik pissarsiai paareqqullugit nalungilara peerukkuma amaqqut qaasuttut ilissinnut sikiukkumaartut savaatinillu asattuussissanngitsut allaammi ilissi akornassinnit saqqummersoqarumaarpo angutinik ilumoortuungitsumik oqaluttunik ajoqersukkat imminnut malinnaatikkumallugit taamaattumik eqqumagitsi eqqaamasiullu ukiuni pingasuni unnuakkut ullukkullu kipissananga tamassi immikkut ilitsersuuttarsimagassi qullilillunga Du har nu hørt, hvorledes Herren har indstiftet ordets tjeneste, og ved sine apostle vidnet om dens nødvendighed for hans kirke på jorden. Når nu Herren stadig betror dig denne hellige tjeneste, og desuden sætter dig til at øve en tilsynsgerning, så vil han, at du skal være årvågen i dit kald, og agte vel på dig selv og de menigheder, som er betroet dig, vandre i troskab for hans åsyn som en ret Herrens tjener. Holde fast ved den sunde lære, som findes i de profetiske og apostolske skrifter og er bevidnet i vor kirkes symbolske bøger. Og i alle måder tag vare på din tjeneste, ikke efter personsanseelse, men med retsind, Guds navn til ære og hans menighed til opbyggelse. Vær en støtte for præster og menigheder i dit stift. Styrk de svage. Opsøg de vilfarne. Vær barmhjertig uden at tåle det onde. I rettesæt uden at glemme barmhjertigheden. Og når verden foragter evangeliet, skal det være din trøst, at det er Guds gerning, du øver, ikke din egen. Og at vor Herre Jesus Kristus har lovet at være med sin menighed, alle dage og ind til verdens ende. Så hans tjenere kan rygte deres kald frimodigt og fuldende løbet med glæde. Lover du mig da for Guds åsyn, at du således trofast og retsindigt efter den nåde, Gud vil give dig, vil varetage den tilsynsgerning, du er valgt og kaldet til? Ja. Så giv mig hånd derpå. Lad os nu af hjertet bede Gud selv danne og dueliggøre dig til din tjeneste. Herre, vor Gud, himmelske Far, vi beder dig, at du vil kendes ved denne din tjener Henrik Vig Poulsen, som nu får en biskops tjeneste i Aarhus Stift betroet. Giv ham din helligånd til at varetage sin gerning til dit navns ære, så han holder fast ved dit hellige evangelium og prædiker din søn Jesus Kristus, den korsfæstede og opstandende, som vor eneste salighed. Styrk ham til trofast og føre tilsyn med menighederne og vejled de rådvilde, trøste de bange, undervise og irettesætte
og med Guds ords sandhed modstå al vildfarelse. Og lad dit hellige evangelium hos os forblive rent og ret, så vi som en salig frugt deraf må få det evige liv ved din søn Jesus Kristus, vor Herre. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Sig alle dertil af hjertet amen. Amen. I Jesu navn. Amen.
Dette hellige evangelium til 14. søndag efter Trinitatis, efter første tekstrække, skriver evangelisten Lukas. Under sin vandring mod Jerusalem fulgte Jesus grænsen mellem Samaria og Galilea. Da han var på vej ind i en landsby, mødte han 10 spedalske. De blev stående langt fra ham og råbte, Jesus, mester, forbarm dig over os. Da han så dem, sagde han, gå hen og bliv undersøgt af præsterne. Og mens de var på vej derhen, blev de rene. Men en af dem vendte tilbage, da han så, at han var blevet helbredt. Han priste Gud med høj røst og kastede sig på sit ansigt for Jesu fødder og takkede ham. Og det var en samaritaner. Jesus spurgte, var der ikke 10, der blev rene? Hvor er de 9? Er det kun denne fremmede, der vendte tilbage for at give Gud æren? Og han sagde til ham, stå op og gå herfra. Din tro har frelst dig. Amen. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Hvad blev der af de 9 spedalske? Hvorfor vendte de ikke tilbage og sagde tak? Man kan jo gætte, hvad ville vi selv have gjort? Ud og prøve de gode ben af med en cykeltur til stranden eller en gang fodbold i baghaven med børnene. Hjem og kysse konen, nu hvor man igen kunne komme tæt på. I byen og drikke en øl og fortabe sig i et menneskehav, der ikke længere virer forskrækket tilbage. Eller måske bare stå og se sig selv i spejlet, uden at få det dårligt. Der er rigtig meget at give sig til, og rigtig meget at glædes over, når helbredet, som det gjorde for de 10, pludseligt og underfuldt vender tilbage. Afsted, ud over stepperne, væk fra det, der bandt og gjorde dig til en uren, til del af en anonym flok, en foragtet mængde. Men hvorfor var det så samaritaneren, der vendte tilbage og sagde tak? Måske fordi han som samaritaner med Jesu ord en fremmed havde været dobbelt forbandet, dobbelt isoleret. Og for denne trofaste beboer af foragtens halvmørke skinnede Guds sol ekstra stærkt, og hans grænsekrydsende gavmildhed forekom så ekstra overvældende, at han måtte tilbage, samaritaneren, tilbage til den uforståelige godheds udspring og kilde. For at tro er at komme til det, der er større, end vi kan forstå, som vi synger i salmen om lidt. Nogle gange skal man være lille for at se det store og gode, der kommer til en. Og måske var der det med de 9 andre, at de ikke var små nok. De hørte til den privilegerede kaste. De var som Jesus selv, børn af huset. Og når man er privilegeret, så tager man goderne mere for givet. Man kan måske lige frem forvente det. Og så ligger takken ikke lige for. Så glemmer man at vende tilbage. Taknemmeligheden flyder knap så rigeligt for den, der har. Det er selvfølgelig svært, skråsikkert at udtale sig på de 9's vegne. Men vi kan roligt udtale os på vores egne. Og for os er det helt givet, at vi, der i den grad lever på privilegerede,
og for tiden stærkt eftertragtede breddegrader, og jævnt hen har, hvad vi skal bruge, at vi i langt højere grad tager ting for givet, og derfor har tendenser til at være taknemmelighedsresistente. Vi er ikke altid lige gode til at se, hvad vi har og får. Af fred, frihed og dagligt brød. Af fred ud i landet. Af nye morgener. Mennesker, der vil os og som har brug for os. Gode ting at tænke på. Hele lemmer og evnen til at trække vejret frit. Børn, en ægtefælle, en familie, de ikke skal mase gennem et pigtrådshegn ved en ungarsk grænseovergang. Vi tager gaverne for givet, gør vi. Vi er ikke altid små nok til, at livets storhed falder os i øjnene, og så udbliver takken. Det rigtig slemme ved at være privilegeret og taknemmelighedsresistent, det er så også, at vi, der får rigtig meget oven i hatten, bliver mere optaget af, om vi nu også får nok, og om vi ikke kan forvente og forlange noget mere. Jo bedre vi får det som individer og samfund, des mere vil vi have. Og så svulmer utilfredsheden og kravene om det ene og det andet. Det er jo det, der er med til at sætte vores velfærdssystem under pres, og som giver vrede og bekymret nattevågen, fordi vi synes, vi mangler noget og bliver snydt for så meget andet. Det er en af velfærdens forbandelser. Angsten for ikke at få og have nok. For får de andre i virkeligheden mere end mig? Flere penge, bedre helbred, flere likes på Facebook, et mere interessant liv. I stedet for at glæde os over, hvad vi har, bliver vi optaget af, om vi har nok, eller for den sags skyld, om nogen trænger sig på, krydser grænser for at tage det velerhvervet fra os. Og så er det, at det, der skulle have været en tak for alt det, du i grunden har og får, at det udarter til en ar i skulen, og at jeg, mig, min fornærmelse og min bekymring vokser og svulmer som en varm luftballon og begynder at leve sit eget liv og til sidst fuldstændig skygger for forståelsen af, hvad Gud giver mig og overøser mig med dagligt. Blev det mon også sådan for de ni spedalske, der skyndte sig ud i verden på raske ben? Vi ved det ikke, men de glemte at takke. Og når man glemmer at takke, så er det tit og ofte, fordi de gode ting, der kommer til os, bliver lidt for selvfølgelige. Det er i det hele taget et vældigt modsætningsforhold, som evangelierne udstiller for os. Vores forbehold og fornærmede og selvoptaget fremturen, og uden om os, Guds overvældende godhed, hans vedholdende forsøg på i sin søn at trænge igennem til os med sin barmhjertighed, sin tilgivelses dagsorden, sin uforbeholdende vilje til at tage imod og drage ind og holde ved på trods af synd og død og grav. Samaritaneren, den fremmede, så i et glimt, hvad det er, Gud vil os. Han erfarede det på sin krop. Han var blændet af godhed, blændet af barmhjertighed. Han forstod sikkert ikke alverdens meget, men vendte tilbage til Jesus for at give Gud æren, fordi han i Jesus havde set Gud som den grænseløse giver. Vi kan kun bede om at måtte se og glimtvis forstå det samme. At kunne vende blikket væk fra os selv og vores eget og blive små nok. Kom Helligånd, forvis os på,
at også vi er af Gud Faders mål. Jo mindre vi selv, vores privilegier og krav og forlangener og bekymringer for at få nok og mere end nok fylder, des mere fylder, des bedre ser vi Guds godhed imod os. Ret beset kan vi ikke forvente og forlange noget som helst, kun ydmygt tage imod, hvad vi får. Og det viser sig ofte ved nærmere eftersyn at være fuldt ud så godt, eller måske meget bedre. Vi har fået og får rigtig meget at give videre af. Også rigtig meget, der kan kalde takken frem i vores næste. Og derfor må du gå i kirke. Derfor må du vende tilbage til kirken og gudstjenesten, som samaritaneren vendte tilbage til Jesus, for at forstå og lære at takke for, hvad du har fået. For når du takker, så ser du også bedre. Du forstår bedre. Du spærer ikke længere selv for udsigten. Du ser dit liv i det rette perspektiv, som skænket, som gave. Taknemmelighed giver klarsyn. Samaritaneren skulle selvfølgelig også ud at fejre, at han havde fået sit gode helbred tilbage. Han havde også et par ben, et par arme, en mund og en håndfuld friske sanser, der skulle prøves af. Og Jesus sendte ham jo også afsted med dig. Stå op og gå herfra. Din tro har frelst dig. Til os, der er kommet for at lytte til ordene, kast os ud i at bekende troen, bære vores små til dåben og søge det måltid, Jesus deler med os. Til os, der på den måde har fået vores perspektiv på verden justeret, til os siges det også. Stå op og gå herfra. Du er sat fri. Din tro har frelst dig. Din tro har frelst dig, din lunkenhed, dine svigt og dine kompromiser til trods. Det er store ord, de største vil. Tag imod den og gå så ud og gør gavn, som Gud det vil. Men husk også at vende tilbage, når du nu igen glemmer Guds godhed imod dig, fordi du har været alt for flittig med at huske på dig selv. Så lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Vor himmelske Far, du som hver dag skænker os livet, vi takker dig for din nåde og kærlighed. Vi beder dig for vores kære, for alle, som vi er forbundet med og som vi holder af. Lad din ånd holde os i bevægelse. Gå med os, hvor vi går. Åbn vores døre og lad os se alt det gode, du giver os. Ja, lær os at glemme os selv og vores eget over alt det, vi har fået og stadig får. Vær hos dem, der er brudt op fra deres hærgede hjem, og nu løber storm mod vores grænser. Og vær hos os, de bofaste. Giv os indsigt, hjerte og forstand til de svære beslutninger, der forestår. Både at hjælpe, som vi bedst kan, og værne om de grænser, vi ikke kan være foruden. Lær os at se de flygtende, der søger os. Ikke som den anonyme spedalske flok, men som mennesker, i hvem der også bor en jublende tak, vi kan kalde frem. Vi beder for alle, der sørger og savner, for de ulykkelige, for dem, der er faret vild. Vær med dem, der sidder i mørket og dødens skygge. Vis os dit milde ansigt, når mørket lukker sig om os. Velsign og bevar vor dronning Margrethe den anden, prins Henrik, kronprins Frederik, kronprinsesse Mary og hele det kongelige hus. Vær med alle øvrigheder, lær dem og os at forvalte det ansvar, som vi hver især er blevet givet. Hold os fast i den pagt, som du ved dåben satte os i. Styrk os gennem nadveren. Bevar os i troen på, at vi ved din søn Jesus Kristus er dine elskede børn. Giv os alle noget, fred og velsignelse efter liv under dit ord, den evige salighed. Amen. Vi har sunget og talt om tak i dag. Og jeg vil tillade mig her til sidst at give det en lidt mere
personlig drejning. For der er rigtig mange at takke og rigtig meget at takke for. Tak til deres majestæt for udnævnelsen og tak til ministeren for indstilling. Tak til biskop Peter Skov Jacobsen for indsættelsen. Tak til præster og menighedsrådet her i Aarhus Stift for den tillid, I har vist mig. Tak til læsere og kollegaer, nuværende og forhenværende, og min evigt overbærende familie. Tak til rådhuset borgmester for reception og modtagelse på rådhuset her efter gudstjenesten. Tak til jer på stiftet, til domkirken og personale, og alle, der på den ene og den anden måde har bidraget til, at højtiden vokser med dag. Jeg ser meget frem til alt det, vi nu skal sammen. Det er ikke helt gået op for mig, men det er jeg ret sikker på, at I vil medvirke til, at det gør. Der er et arbejde, der venter med bøndens ord, Guds navn til ære, hans rige til fremme og os selv til velsignelse. Og lad os med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.
Opløft jeres hjerter til Herren. Lad os prise hans navn. Hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige. Han som var, og som er, og som kommer. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Opstandne Herre og Frelser, du som selv er til stede iblandt os med al din kærlighedsrigdom. Giv os at modtage dit legeme og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os fra synd og styrk os i det indre menneske, at du må bo ved troen i vores hjerter. Gør os faste i det evige livs håb. Giv os at vokse i kærligheden, for at vi med alle dine troende må blive et i dig, lige som du er et med Faderen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Vor Herre Jesus Kristus tog i den nat, da han blev forrådt, et brød takket og brød det, gav sine disciple det og sagde, tag det og spis det, det der er mit legeme, som gives for jer, gør dette til ihukommelse af mig. Lige så tog han også bæret efter måltidet, takket, gav dem det og sagde, drik alle her af. Dette bærer den nye pagt ved mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette, hver gang I drikker det, til ihukommelse af mig.
pastoren under bispevielsen i Aarhus Domkirke. Henrik Vig Poulsen er blevet indsat som den nye biskop over Aarhus Stift. Nadveren bliver i dag afholdt på en lidt særlig måde. Det er sådan, at der er jo over 1100 gæster i kirken, og derfor har man indrettet forskellige alterstationer rundt om i domkirken. 11 forskellige steder, sådan at folk ikke skal stå i kø det samme sted for at få brød og vin. Og Jesper Henning Petersen, nu så vi jo så biskoppen få lagt hånd på at blive iført sin bispekåbe. Det må vel være, hvad kan man sige, højdepunktet. Det er jo højdepunktet i denne her gudstjeneste, den her bispevielse. Og det gik jo til med stor værdighed. Altså, det gik jo fuldstændig, som det skulle. Hvad lagde du særligt mærke til omkring den, hvad kan man sige, højtidlighed, der også var omkring håndspålæggelsen og kåben og de ting, som Københavns biskop sagde til Henrik Vig Poulsen? Altså, det er jo et på en gang festligt, men også meget højtideligt. Altså, alle var sådan grebet af det her, at storheden, der er i det øjeblik. Og det er klart, at der er det hele, når scenen er sat på den her måde, når man gør det på den her måde, så er det klart, så ligger der en højtidelighed i det. Og det har vi altså brug for en gang imellem. En gang imellem skal det være fest. Andre gange er det hverdag, men der er et tydeligt forskel her. Det her, det var et meget festligt og meget smukt øjeblik. Og lige nu ser vi billeder inden fra domkirken, mens de her 1100 gæster altså går til nadver 11 forskellige steder i kirken. Jeg synes også, det var meget tankevækkende at se den symbolik, der er i, hvem der deltager lige omkring den kommende biskop. At man dels har de biskopper fra andre nordiske lande, der læser højt, Finland og Norge og Sverige, men også at de to kvindelige præster, der gav den Henrik Vig Poulsen bispekåben på, at det er de nyeste indsatte i, her i Aarhus Stift. Så det er altså fremtiden og også den lærte og den vise, der er med inde i den her, det her ritual. Vi ser her altertavlen, den store gyldne altertavle, som er lavet af mesteren Bernd Notke, som havde sit værksted i Lübeck i de sene 1400 år. Det er simpelthen et fantastisk værk. Det er et stort gylden trefløjet, en såkaldt tryptikon. Og der er flere tavler ude i siderne, så man kan lukke den i og lukke den op, alt efter hvad det er, hvor i kirkeåret vi er. Det er virkelig fuldstændig fantastisk værk. Man var ikke bange for glimmer og guld dengang, og i det hele taget slår det jo en, når man ser et sceneri som det her, at vi er langt fra den nordiske minimalisme, vi sådan ellers bekender os til. Og vi er nede, hvor den katolske kirke, som vi forlod ved reformationen, blev overtaget af den mere nøgterne lutherske kirke. Her der mødes de to sådan set i den her fantastiske ceremoni. For få minutter siden, da nadveren begyndte, så vi jo også dronningen gå til alderet på lige fod med alle andre. Ja, for det er jo en folkekirke. Altså inden for kirken her, der er vi alle er lige for Gud. Ikke? Der er ikke... Jo, man går ind efter rang, men man går til alders skulder ved skulder. Det er et fælles projekt, det her. Sådan er folkekirken jo. I sin grundsubstans. Som man kan se på billederne, så er nadveren stadig i gang. Det tager i sagens natur noget tid, selvom man jo har delt det ud på 11 forskellige stationer. Ja, man har lavet de der nadverstationer, som man nogle gange gør ved den slags lejligheder. For man kan forestille sig, hvor lang tid det ville tage, hvis alle 1100 skulle stå i kø. Ikke at det bliver tjusket igen, men der er simpelthen præster, der betjener de der enkelte 11 stationer undervejs. Så man tager sit lille oblat og dypper den i vinen, og så har man modtaget den Jesu læme og blod, som det symboliserer.
Hvordan er det med altervinen? Er den alkohol, eller? Ja, er der er også alkohol i. Det er jo i meget små mængder. Det er jo sådan et fingerbøl, man får. Men der, her bruger man rigtig vin. Det er sådan en portvin type. Nogle kirker vælger man at have rød saft. Det er meget forskelligt. Og der kan vi se den nye biskop Henrik Vig Poulsen. Han gav en advarsel til Carsten Nissen. Den forhenværende biskop i Viborg, hvis søn Jakob er nyvalgt provst i Silkeborg. Og sådan er der flere generationer i gang der. Er det ikke anderledes, at man her dypper brødet ned i vinen? Fordi tit får man jo sit eget bager, men ja, der har man valgt en anden måde her. Her gør man det på en anden måde. Men der står nogle bruger, hvor man tager sit bære, tager man sig med hen, så får man oblaten, og så får man lov at dyppe det i kalken. Altså det er simpelthen for at afvikle det hurtigere. Så gør man også nogle steder. I udlandet især. Det er sådan fra den anglikanske kirke, hvor man kender det på. Men det er simpelthen for, at det skal ikke trække for meget ud. Det er jo forvejen en lang højtidlighed. Og vi nærmer os så småt slutningen på den her historiske bispevielse. Altså første gang i 21 år, at Aarhus har fået sig en ny biskop, men gudstjenesten er ikke forbi endnu. Lige nu er man i gang med nadveren. 1100 mennesker skal have brød og vin. Og inden for ganske få minutter, så forventer man, at nadveren er overstået, og resten af gudstjenesten kan gå i gang. Hvorefter der vil være procession ud af kirken, på samme måde som man så det på vej ind, dog med den forskel, at den nye biskop Henrik Vig Poulsen og hans ordinator Peter Skov Jacobsen, Københavns biskop, går forrest. Og så vil dronningen derefter forlade domkirken.
den korsfæstede og opstandne frelser, vor Herre Jesus Kristus, som nu har givet os sit hellige læme og blod, hvormed han har gjort fyldest for alle vores synder. Han styrke og opholde os derved i en sand tro til det evige liv. Fred være med os alle. Lad os alle bede. Vi takker dig, Herre vor Gud, almægtige Far, fordi du i din barmhjertighed ved at kvære os med disse livsalige gaver. Vi beder dig, at du vil lade dine gaver komme os retteligt til gode, til at styrke vores tro, grundfæste vort håb og gøre den indbyrdes kærlighed levende iblandt os, for din søns, Jesu Kristi, vor Herres skyld. Herren være med jer. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, ved din hellige ånd for Jesu Kristi skyld,
at jeg må bevare dit ord i et rent hjerte, deraf i troen styrkes, i et helligt levende forbedres, og mig derved i liv og død trøste. Amen. Ja, og således er bispevielsen i Aarhus Domkirke slut. Vi har netop set de gejstlige forlade kirken i procession, og her er det Hendes Majestæt Dronning, som er på vej ud af Domkirken i Aarhus. Hun er ledsaget af menighedsrådsformand Peter Haring Bold fra menighedsrådet i Aarhus Domkirke. Og bag ved ham kan man lige ane domprovsten Poul Henning Bartholin, som stod for den første del af gudstjenesten. Herude på Store Torv, der er der mange mennesker, der har taget opstilling. De har netop kunne se processionen af provster, biskopper og præster forlade domkirken. Og om et ganske kort øjeblik, så vil dronning Margrethe komme ud af kirken, og det gør hun i netop disse sekunder. Jeg siger tak for i dag.
og kan altså tage afsted i krone 1 efter den første bispevielse i Aarhus Domkirke i 21 år. Kjeld Holm er nu ikke længere biskop over Aarhus, det er den 56-årige Henrik Lie Poulsen. Så bliver krone 1 startet. Her kan vi se Folketingets formand Pia Kjærsgaard, Jakob Bundsgaard, Aarhus borgmester, kommer ud af domkirken også, og her forlader krone 1 Stortorv i Aarhus, efter at dronningen har været overværet den første bispevielse i 21 år her i Aarhus. Og må man jo sige, det gik jo faktisk lige efterfølgende. Det gik faktisk rigtig, rigtig godt, det synes jeg. Jeg ved, at de ansatte ude på stiftet har jo skulle stå for alt det praktiske omkring det her. Og de har været så spændte, fordi det er jo ikke noget, de har nogen som helst form for erfaring i. Og de sagde, at de kunne godt tænke sig, at det blev sådan, at de andre stifter, der skulle afholde sig noget af, de ville sige, at I skal bare gøre, ligesom de gjorde i Aarhus. Det tror jeg faktisk godt, at de kan tillade sig at gøre nu. Så fordi, de kan unlettet op? Ja, det tror jeg. Jeg synes, de har gjort det fantastisk. Det gik jo fuldstændig efter en snor. Alt var det, som det skulle være. Så flot. Og vi skal lige ned til Ulla Glyager, som står nede ved Domkirken, og få de første reaktioner fra gæsterne, som har været med til bispevielsen. Ja, jeg står her med Folketingets formand Pia Kjærsgaard, og nu er selve bispevielsen jo overstået. Man kan jo se på skærmen, at det var jo rigtig flot. Hvordan var det at være inde i domkirken? Jo, men det var jo en stor begivenhed, og jeg har jo som sagt aldrig oplevet det før, og det fik jeg så lejlighed til nu. Det er jo meget traditionelt, meget anderledes end en almindelig kirkegang. Jeg vil sige, at det er flot det her, men jeg synes nu nok, at det er dejligt med den almindelige kirkegang om søndagen. Så det her, det er ikke vejen frem? Det er ikke sådan en søndagsgudstjeneste, den skal være? Nej, det synes jeg ikke. Men det er dejligt, at det er på denne her måde, når nu der er de her begivenheder med en bispeindvielse. Og jeg nød domkirken. Man kan jo ikke lade være med at sidde og kigge rundt og op i loftet og alteret. Det er fantastisk smukt. Hvad gjorde allermest indtryk på dig? Jeg tror egentlig, det der gør mest indtryk på mig hver gang, det er dronningens medleven. Jeg sad tæt på dronningen og kunne ikke undgå at se, at hun levede med i det hele. At hun kan faktisk de fleste af salmerne udenad og sådan noget. Det synes jeg jo er vældig flot. Tusind tak skal du have. Ja, så er der en af de allerførste reaktioner fra gæsterne, som har været inde til bispevielsen, fra Folketingets formand Pia Kjærsgaard, som fortalte, at det jo var hendes første bispevielse. Det lød næsten på hende, som om det var lige ved at blive lidt for meget af det gode med alle de højtidlige ritualer osv. For det var jo også, hvad kan man sige, højtidligt derinde. Nu ved vi jo ikke, hvor kirkevand Pia Kjærsgaard er. Men hvis man kommer sjældent i kirken, så kan man nogle gange godt være overrasket over, hvor mange gange man skal rejse sig op og sætte sig ned. Og rejse sig op og sætte sig ned. Ja, ja. Og man er lidt usikker på, om man nu gør det rigtigt. Det kan godt være, det er det, folketingsformand hentede til. Og så er det jo også sjældent, at man kan sige, at man ser en procession, en gejstlig indmarch i kirken af præster og biskopper. Ja, det her det var det helt store udtræk. Altså, det bliver ikke flottere end det her. Nej. Og det er klart, det kan blive for meget. Man kan sige, at det bliver sådan lidt katolsk, ikke? Og det er, vi er ikke katolikker, og vi har ikke været det i snart 500 år. Men altså, jeg synes, det var helt fantastisk billede, man havde inden for kirken, hvor man så alle præsterne sidde med deres hvide krave. Ja, det ser godt ud. Det var bare et flot billede. Ja, det var det, ja. Og nu skal vi have fat i endnu en gæst, som er kommet ud fra kirken, og det er ikke hvilken som helst. Det er faktisk den nye biskops hustru, som Ulla Glyager står klar med. Ja, lige præcis en af dem, der uden tvivl har haft næsten lige så mange små sommerfugle i maven som den nykårede biskop. Det er vel hans hustru. Hvordan var det at være derinde og se sin mand overtage det her meget ærefulde værv? Jamen, det var jo meget bevægende. Det er et stort værv, han påtager sig, og jeg tænker jo også, at vi er med til at sende ham ud, vi som familie, og ja, det var rørende, og det var flot. Det var også dejligt at se, at det blev så fint, som det gjorde. Der var jo, kunne man se på skærmen, masser af pomp og pragt og gamle traditioner og sådan noget. Hvad gjorde allermest indtryk på dig? Jamen, det er fællessangen. Det er simpelthen, når så mange mennesker i kor synger salmerne, de gode gamle ord. Det er simpelthen, så løfter taget sig, så løfter sig også noget ind i en selv. Når året det bruser, som man siger. Nu kender du din mand, så jeg er sikker på, at du også kunne se på ham, hvordan han havde det indeni. Hvordan tror du, han havde det?
Jamen, jeg tror også, at det var meget stort for ham, og han var da selvfølgelig anspændt og berørt af det, og det kunne jeg jo også høre på hans stemme. Det er ikke sikkert, at de andre kunne, men jeg kan høre forskel. Så selvfølgelig var det stort, og det er meget højtideligt. Det er det med så mange mennesker omkring, så at vide, at i kirken der og ude omkring sidder rigtig mange mennesker, som har været med til at pege på ham og synes, at han kan bære det her hverv. Så det er da stort, ja. Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder jo også, at jeg får en mand, som skal være endnu mere udadvendt, end han har været tidligere. Og det er da klart, det er der også en vis nervøsitet i, fordi man er jo derude, hvor ens ord har vægt, både på godt og på ondt. Men jeg synes jo også, at han har meget, han kan bidrage med, så jeg er da stolt af, at det kunne lade sig gøre. Tillykke med ham i hvert fald. Tak. Ja, en stolt, og synes jeg også måske, man lidt kan fornemme en lettet hustru til den nye biskop Henrik Vig Poulsen, vi så her. Jamen, det gik da også, som det skulle. Han leverede jo en rigtig god prædiken, kan man sige, hvor han sådan tog lidt hul på det her kontroversielle, ikke? Hvor han siger, at vi skal passe på, at vi ikke går hen og bliver taknemmelighedsresistente. Det er jo et godt ord, ikke? Altså, at vi rent faktisk husker, at vi har så meget at være taknemmelige for, når vi nu ser hver dag, hvordan flygtningen gerne vil ind og have det, ligesom vi har det. Så han på en eller anden måde har han sådan taget hul på sin rolle som taler i det offentlige rum. Det synes jeg, han slap flot fra. Og den prædiken kom jo så efter, hvad kan man sige, selve højtideligheden omkring håndspålæggelsen og bispekåben, som han skulle iklædes. Jeg ved ikke, om vi eventuelt har et par billeder klar, hvor vi lige kan se, hvad det egentlig var, der skete derinde. Men ellers, Jesper Henning Petersen, når nu vi lige får billederne på her, prøv lige at tage sig igennem det her ritual. Altså, vi var kort inde på det inden udsendelsen. Det er noget, der er meget gammelt. Og, det er et meget gammelt. Lige nu ser vi faktisk billederne her af, hvordan de lægger hænderne på ham. Hvorfor de gør det? Jamen, det gør de jo for sådan at understrege denne her, de dybe rødder, at man står sammen om det, at de giver ham deres velsignelse. Man kan velsigne hinanden, men her er det jo både nuværende og forhenværende kolleger og nogle helt nye, som på den måde sådan får tingene til at hænge sammen, sådan så præsteskabet helt ned fra den kristne kirkes begyndelse vises i den der klare symbolik. Det er lidt flot. Man kan også godt se, at han er grebet af det. Ja, det er, må man sige, er jo et eller andet sted et afgørende øjeblik i hans liv, som vi vidner til lige der. Man oplever jo det samme, når man bliver præsteviet, så lægges hænderne på ens skuldre, og alle lægger hænderne på en anden skuldre. Men det her, den får så lige en tand ekstra. Det er jo et stort øjeblik, det der. Ja, det er biskopperne fra henholdsvis Viborg og Aalborg Stift, der står, og så i midten er det Københavns biskop. Ja, de er assisterende biskopper, og det er sådan set. De får en lille rolle hver i det der store, spraglede skuespil. Københavns biskop Peter Skov Jacobsen, der jo, så vidt jeg kunne se, har forestået sin 6. bispevielse. Ja. Efter den årrække, 8-9 år, hvor han har været biskop i København. Det er ligesom biskoppen i Københavns job. Ja, det er hans job. Biskopper. Han er den her sådan, første blandt lige mænd. De står lige. Men når der er sådan noget som det her, så er det ham. Så er det hans opgave. Han er tæt på regeringsmagten osv. Det ligger inden for hans stift. Det er ham, der skal gøre det. Og det gør han jo godt. Han har også en vis erfaring, som du siger. Og man kan sige, at det, man fejrer i dag, det er, at nogen kan få et nyt job på den måde. Vi ser det jo ikke andre steder i samfundet, vel? Men altså, når andre mennesker får et nyt job, selv en koncerndirektør får jo ikke den en her kåbe, som vi ser på skærmen lige nu, et lille klip fra bispevielsen. Altså, hvor de her to iklæder, de sætter kåben på, og det var den hængelås, vi også talte om tidligere, og som gav det problemer på generalprøven. Men det gjorde det jo ikke, da det virkelig galt. Ja, de har øvet sig på at låse den på den rigtige måde, og der fik vi nogle fine nærbilleder af kåben, som dronningen har designet og også været med til at brodere lidt på. Og jeg vil tro, pragtfuld tekstil. Ja, det er så flot. Og de to, som gav ham kåben på, var jo to af de nyligst indsatte præster i stiftet. Det har været en stor opgave for dem, som de har fået på sig. Altså, det har været en spændende opgave at få. Det er jo ikke sikkert, at nogen
i deres generation får lov til at opleve det igen. Fordi Henrik Vig, han kan jo blive siddende en, så han bliver 70. Og det er der 14 år til, så man kan sige. Det er ikke noget, man oplever hver dag. Det er det ikke, nej. Og det er det heller ikke, for den næste, som min kollega Ulrik Lyager står klar med nede på den røde løber, det er nemlig en mand, som har haft en ganske særlig opgave i forbindelse med bispevielsen, Ulrik. Ja, det er nemlig rigtigt. Han fik lov at ledsage hendes majestæt, dronningen, ud af kirken, da selve bispevielsen var overstået. Og derudover så er han formand for menighedsrådet her ved Aarhus Domkirke. Peter Heibold, hvordan har den her dag været for dig? Jamen, det har været vældig spændende og meget højtideligt og festligt på en gang. Og den er jo slet ikke slut endnu, men højdepunktet har selvfølgelig været her i kirken. Og det er jo din allerøverste chef, kan man sige, der er blevet indsat i dag. Og så her i din kirke, kan man vel også et eller andet sted sige. Hvad er du allermest bidt mærke i derinde? Jamen, det har været meget højtideligt og samtidig festligt. Der har været fantastisk sang og musik, og også utrolig flot at sidde i koret med alle de farvestrålende biskopper, både fra Danmark og fra andre lande. Det har været en super oplevelse. Der har jo været masser af pomp og pragt, og jeg lagde for eksempel meget mærke til håndspålæggelsen. Jeg synes, det var et meget specielt øjeblik. Hvad lagde du allermest mærke til? Jamen, det er jo, ritualer er altid specielle, og man kan ikke, man lægger noget forskelligt i det, men det, at der er to såkaldte påklædere, som er sognes, eller hvad hedder det, stiftets nyeste ordinerede præster, det synes jeg er en rigtig fin ting, at man på den måde blander høj og lav inden for præsteskabet. Ja, det så vi også på billedet lige for kort tid siden. Du fik så også lov at ledsage hendes majestæt, dronning Margrethe, ud af kirken, og man kunne jo se, at I gik og småsludrede lidt. Hvad fik I snakket om? Jamen, dronning Margrethe, hun gjorde jo opmærksom på, hvor glad hun var for at komme i Aarhus Domkirke i dag. Og det kunne jeg jo så sige omvendt, at vi også er glade for, at hun bruger kirken meget tit, når hun er i byen, som privat kirkegænger. Og så var hun rigtig god til at holde lidt igen, for at vi ikke kom for hurtigt ud, så vi ikke gik ind i optoget, der var foran os. Det var hende, der styrede det fuldstændig. Der er mange logistikting, der skal overholdes. Tusind tak skal du have. Ja, altså en stor dag også for menighedsrådsformand Peter Vold her i Aarhus. Vi var inde på det tidligere, Søs Kjeldsen. Når dronningen er i Aarhus, så kommer hun tit i domkirken, og det gjorde hun jo så også i dag, kan man sige. Og ikke altid, i hvert fald, af pligtbesøg. Nej, jeg tror da faktisk, at dronningen må være nærmest den mest trofaste kirkegænger, Aarhus Domkirke overhovedet har. Fordi dronningen kommer, når hun er på Marselsborg til jul og påske, og kommer samtlige hele dage. Ikke bare altså én gang i løbet af påsken, men altså fire gange i løbet af påskeferien. Så dronningen er virkelig en trofast kirkegænger, og elsker det rum, har hun også udtalt tidligere, som hun også har udtalt, da hun holdt af at være der. Så nu bliver dronningen jo også, for hun er jo også en ny kollega at tale med, eller hvad man skal kalde det. Dronningen er den øverste myndighed for folkekirken, men ikke, kan man sige, at hun er kollega til biskoppen? Det kan man vel ikke sige, men hun får i hvert fald en ny interessant samtalepartner, ja. Fordi de taler meget sammen. Dronningen har jo en kongelig konfessionar, som tidligere var Christian Todberg her fra Aarhus Domkirke, ja. Og det er i dag den tidligere biskop i København, der nu er hendes, hvad skal man sige? Norman Svendsen, som Norman også var Svendsen, her, jo, ja. Som er hendes teologiske sparringspartner, samtalepartner. Hun har sin private præst, kan sin man sige. Private ikke præst, det er den funktion, de har. Det er ikke alle fund at have det, kan man sige. Nej. Vi skal lige hurtigt ned tilbage til Ulrik Lyager igen, som står klar med to af de gæster, som vi faktisk hilser på inden bispevielsen. Ja, det gør jeg. Jeg står nemlig klar med ægteparret Brøndum, Peter og Annette, som vi også mødte inde af selve den store begivenhed. Den gik i gang inde i selve kirken i hvert fald. I er jo inviteret som det eneste ægtepar, kan man sige, fordi I begge to er præster, og I begge to, eller og I er gift, så derfor så fik I lov at komme med begge to. Men vi kan jo sidde herude og kigge på de her billeder af den smukke, smukke ceremoni, der foregår derinde. Hvordan var det at være derinde i Aarhus Brus, så at sige? Jamen, det var en helt fantastisk oplevelse. Altså, det var som et helt brus, der gik igennem en. Det var helt tydeligt, at alle sejl var sat til her, ikke også? Og det hele spillede sammen, musikken, korene, talerne, salmerne, det hele. Det var meget, meget
flot oplevelse. Hvad lagde du allermest mærke til? Altså, jeg sad for eksempel og så håndspålæggelsen og synes, det var et meget stærkt øjeblik. Hvad lagde du mest vægt på? Ja, det var selvfølgelig stort, selve ordinationen, men jeg synes også, vi hørte en helt fantastisk prædiken. En helt fantastisk prædiken. Så det var sådan, jeg festede mig ved, og så jamen, musikken, korene, synes jeg også var med til at gøre det til en meget højtidelig oplevelse. Du var jo kampagneleder for den nyindsatte biskop under selve bispevalget, og jeg fortalte seerne tidligere, da vi snakkede sammen, at dengang at stemmesedlerne blev talt op, der stod du i baggrunden og lignede verdens mest stolte far. Nu har du så siddet derinde og set din søn blive viet som biskop, næsten i hvert fald. Hvordan var det? Ja, men det var altså, jeg er da glad for, at der ikke var fjernsyn på mig sådan lige, fordi specielt da han sagde ja, der måtte jeg lige synge den ekstra gang, altså, og da han så får bispekåben på, og bagefter går på prædikestolen, så var jeg jo klar over, at nu er det rigtigt. Og det var, jamen det gjorde et kæmpe indtryk, altså det var bevægende, det synes jeg var bevægende. Selvfølgelig forstærket af musikken og hele setupet, som jo er enestående, altså. Det er også en dag, der har været længe undervejs. Hvordan var det på en eller anden måde at også få den her endelige forløsning? Jamen, det var dejligt. Altså, jeg vil sige, specielt efter, at de der stemmer blev talt op, og så indtil nu, det har været et mærkeligt vakuum, hvor vi bare har gået og ventet på det her. Og nu er det her så endelig, og nu er det rigtigt nok, og nu kan vi bare glæde os. Vi skal lov at glæde jer. Tusind tak skal I have. Ja, så lyder det altså fra nogle af gæsterne til bispevielsen i dag, og med det skal vi også så småt til at runde af her fra pavillonen foran Aarhus Domkirke. Mange publikummer er allerede ved at så småt fortrække for området. Dronningen er kørt, processionen er væk osv. Og lidt senere i aften, kort øjeblik, der vil der begynde en reception på Rådhuset i Aarhus, hvor Aarhus Kommune er vært for en lille sammenkomst til ære for den nye biskop og hans gæster. Og lad os da bare lige runde af her til sidst. Hvad synes I egentlig var højdepunktet, hvis vi starter med dig, Jesper? Vi har set en flot bispevielse, ja. Men noget skiller sig ud. Ja, altså jeg synes stadigvæk, den her håndspålæggelse, som flere har været inde på, den var flot, men jeg synes også, det øjeblik, de kommer ud, og solen skinner lige ned på pladsen, så kan man pludselig mærke, at vi er i en fuldstændig tidløst rum, ikke, hvor århundrederne er væk, og det, man har oplevet det samme sceneri, som man har gjort ned igennem århundrederne der. Det synes jeg var stort. Det var simpelthen fantastisk. Virkelig. Det var smukt. Det var det. Det var det. Jeg tænkte på, at det var en meget interessant prædiken, Henrik Vig Poulsen holdt, og det var jo både som biskop han holdt, men det var jo også en personlig prædiken, hvor han samtidig fik sagt noget om sin egen taknemmelighed, og om, at vi alle sammen skal huske at være taknemmelige for det gode liv, vi har. Og der trådte han jo også lidt karakter som biskop og øverste teologisk myndighed her i stiftet. Og det er da spændende at se, hvad han kommer til at betyde, både for de præster, der nu er underlagt ham, men jo også for vi andre. Altså, Kjeld Holm fyldte jo meget i mediebilledet også. Jeg ved slet ikke, det bliver spændende at se, om Henrik Vig Poulsen, han også fylder mediebilledet ud. Ja, for samtidig trådte han jo i karakter som debattør. Præcis. Kan man sige. Han tog lige hul på, hvordan det bliver. Det skal blive spændende at følge. Jeg vil sige tusind tak til jer to og til dig, Jesper Henning Petersen. Du producerer jo, som vi er inde på, serien Vil du se min smukke kirke? Ja. Femte sæson går i gang om et kort øjeblik på jeg er i gang med TV2 Østjylland. Det kan man i øvrigt læse mere om i TV2 Østjylland Avisen, som er blevet omdelt til alle husstande her i den forgangne uge, og en masse andre ting også. Også tak til dig, Søs Kjeldsen. Og med det, der vil vi altså sige tak fordi I kiggede med her på TV2 Østjylland til den første bispevielse i 21 år. Den 56-årige Henrik Vig Poulsen er nu officielt blevet indsat som biskop over Aarhus Stift. Han er den 57. i rækken. Med det siger vi tak for nu, og tak for denne gang. Tjeneste i Aarhus Stift betroet. Giv ham din helligånd til at varetage sin gerning til dit navns ære, så han holder fast ved dit hellige evangelium, og prædiker din søn Jesus Kristus, den korsfæstede og opstandende, som vor eneste salighed. Styrk ham til trofast og føre tilsyn med menighederne, og vejled de rådvilde,